Velkommen til endnu en konference i regi af Small Great Nation. Velkommen til dig, Peter. Har du været op hele nat? Men det er jo tæt på, men ærligt talt, hver ting til sin tid, det var drama, men det bliver det her også, tror jeg. Ja, for det er jo et højaktuelt tema, vi igen har valgt. Det er vores 9. rapport, og det handler om arbejdsmarkedet. Og hvis der er noget, vi diskuterer de her dage, så er det arbejdsmarkedet, Peter. Det må man sige. Der er jo enormt tryk på lige nu. Alle oplever mangel på hænder. Folk roder rundt i langsigtede, kortsigtede strukturer. Ikke? Altså, det brager rundt derude nu på arbejdsmarkedet, og den her rapport, den håber jeg, ligesom du gør, jo lander i den debat sammen med, hvor Nina Smith har jo den her kommission, der også kigger på det her. Så debatten ruller nu, og derfor skal vi nok forholde os til det alle sammen. Det bør vi gøre. Så en varm velkommen, og Peter, skulle vi lige gå igennem agendaen? Altså lige nu, der står vi selvfølgelig her og siger velkommen til jer, og velkommen i den grad. Bagefter så vil Hans Jørgen Vita Jacobsen, professor på Københavns Universitet, men måske endnu vigtigere, Arno driller lidt, men senior fellow i Kraka, og en af hovedkræfterne bag det her arbejde, vi laver. Hans Jørgen, han vil tage os igennem resultaterne som sædvanligt. Det glæder vi os rigtig meget til. Han er jo lidt en rockstjerne. Det må vi sige. Jo, i den grad. Også her. Og derefter går vi over i en snak med Natasha Friis Saksberg og Mathias Gredal Nørvig, som begge har en del af IT-branchen, altså hovedkræfter der, for simpelthen at diskutere manglen på arbejdskraft, blandt andet inden for den sektor. Og derefter tager vi en snak med Lars Sandahl fra Dansk Industri og Jesper Boskifte, der jo i hvert fald er kendt for at være i restaurantbranchen, hvor man må sige, at de har i hvert fald fået et gok i nøden og kæmper nu med at få folk ind og tilbage og arbejde der. Det bliver rigtig spændende at høre, hvad er vurderingerne egentlig i øjeblikket, set med de briller. Anders, så går du i gang med en snak med Lars. Men som vi jo også kommer ind på i rapporten, hele diversiteten, hvordan vi får skabt en equal playing ground på det her super vigtige område, hvor man vel godt kan sige, at vi har sovet over os i adskillige år. Inviteret Lars Rasmussen, som brænder meget for det her, formand i Coloplast, og også arbejder som formand for rådet af det her. Og så har vi jo vores unge panel med tilbage. Deres brændende ambition for Danmark kommer vi ind på. Vi har inviteret Mi og Christine ud af gruppen af de unge, der lavede ambitionen, så vi får en super god diskussion omkring hele diversitetsspørgsmålet. Og Hans Jørgen kommer jo også til at spille op til det, for det har vi jo med i rapporten. Lige præcis. Og som sagt, Peter, det er vores 9. rapport. Vi kan også godt afsløre her, at til foråret kommer vi med endnu en rapport. Den bliver grøn. Det kommer nemlig til at handle om klimaet. Klima 2. Lad os sige det som det er. Glasgow løste desværre ikke alle problemerne på den agenda, så vi synes nok, at tiden kalder på en version 2 af den klimarapporten fra sidst. Ja. Og så har vi selvfølgelig siden sidst vi var sammen, der sørger vi for at få faciliteret noget debat på ryggen af alle de data, som vi videreformidler. Sidst var det jo om EU, hvor vi jo kom i den grad ind på, hvor god en forretning EU er for Danmark, hvis man skulle kigge på det rent kommercielt. Men selvfølgelig også endnu mere vigtigt, at Europa står sammen. Og det ser vi jo masser af eksempler på de her dage. Havde super podcast med Lars Sandahl og Lykke Friis. Dem har vi jo lavet 30 af nu. Så der kan man også gå ind. Forhåbentlig lytter I med der. Præcis. Vi har også været ude med øremærket barsel, og det kommer vi jo meget mere tilbage til i dag. Husk, at når Hans Jørgen taler, det er jo sådan, jeg vil ikke sige hovednummeret, men det er jo kernen af vores konference i dag. Det er den rapport, vi har lavet, som hedder Arbejdsmarkedet i fremtiden, en fest for alle, spørgsmålstegn. Under Hans Jørgens indlæg, der må I gerne stille nogle spørgsmål, hvis I synes, der er et eller andet, eller kommentarer, så prøver vi at nå det i kanten af Hans Jørgens indlæg bagefter, så det håber I gør, hvis I har lyst til det. Men skal vi ikke bare komme ud over isen? Jo, vi har travlt. Så varmt velkommen til endnu en konference. Vi har glædet os som små børn. Og så over til dig, Hans Jørgen. Præcis, ja. Og velkommen her, Hans Jørgen. Jeg håber også, du har dine øjne ikke er alt for sviger for meget efter valgnatten her, at der er muligheder for at gå det igennem. Og vi har jo kæmpet med rapporten her i noget tid, og nu er den her endelig, så jeg synes, vi glæder os rigtig meget til at få den præsenteret og lanceret. Så jeg vil bare give dig ordet og sige værsgo, og så taler vi lidt på den anden side om sagen. Så værsgo. Tak skal du have. Tak, Peter. Ja. Nu er vi nået til den 9.
rapport i det her initiativ, som vi kalder Small Great Nation. Og som sædvanligt vil jeg sige, jeg har jo været med til at lave den bagvedliggende rapport, men det er der mange andre, der også har, så det er sådan et fælles arbejde blandt rigtig mange mennesker gennem pænt lang tid. Det skal vi lige have med. Og så har vi kaldt det fremtidens arbejdsmarked. Alt, hvad I får at se i dag, er analyser. De bygger på data, og data handler næsten altid om fortiden og nutiden, om det, der er sket. Vi har jo ikke så mange data om det, der kommer til at ske. Men når vi laver den slags analyser, er det selvfølgelig lidt med et blik på fremtiden, og specielt med et blik på, kunne vi gøre nogle ting anderledes, så fremtiden blev bedre i en eller anden præcis betydning. Så det handler på den måde om fremtidens arbejdsmarked, og specielt om arbejdsmarkedet og reformer, der griber ind i arbejdsmarkedet. Og det er jo den grad oppe i tiden. Regeringen har lagt op til hen over de næste 10 år, der skal komme en masse reformer, og meget af det vedrører arbejdsmarkedet. Man er allerede kommet med det første udspil, som hedder Danmark kan mere 1. Og regeringen har også nedsat den her reformkommission med professor Nina Schmidt som formand, som er kommet med en første delrapport, der kommer med meget mere over den kommende tid. Så det er oppe i tiden, det vi skal tale om i dag. Og her er så lidt af, hvad jeg vil komme ind på. Den første afdeling vil handle om det, vi kalder flexicurity. Og flexicurity, det er en sammentrækning af ordene flexibility og security, altså fleksibilitet og sikkerhed. Og det sætter vi lige et lys på her og spørger, har vi egentlig stadigvæk den meget høje fleksibilitet, vi normalt roser os af? Har vi stadig den sikkerhed, der ligger bag? Får vi stadigvæk den store glæde af at omfordele ressourcerne, vores produktionsressourcer, til mere gunstige anvendelser? Er vi hele tiden i gang med det så meget, som vi var tidligere og på linje med andre lande? Og i den anledning diskuterer vi til sidst et reformforslag, som sådan set er med i det her udspil fra regeringen, Danmark kan mere 1. Nemlig kunne man forhøje dagpengene i starten af ledighedsperioden, så man får lidt mere sikkerhed ind i systemet. Så har vi en afdeling, vi kalder kanten af arbejdsmarkedet, hvor vi sætter spot på det, vi kalder 25-årige uden uddannelse. Det betyder altså 25-årige, som hverken har en gymnasial uddannelse eller en erhvervsuddannelse. Så ser vi lidt på, om det er værre at miste sit job i yderområderne end andre steder i landet. Så kommer vi til en afdeling, vi kalder mænd og kvinder på arbejdsmarkedet, hvor vi har nogle analyser. En berører, hvad der sker med henholdsvis mænd og kvinders løn, når der kommer et barn i parforholdet. Og så har vi til sidst noget survey-baseret, er kvinder mindre ambitiøse, tror de mindre på sig selv, med henblik på at blive ledere. Og til sidst, hvis der er tid, så vil vi se lidt på den her diskussion om, der bliver mangel på faglærte i 2030. Så det er ligesom programpunkterne, og så går vi i gang. Og det første, vi skulle se på, det var det her flexicurity. Så lad os først lige tale om, hvad er det egentlig flexicurity er. Ja, igen, det er en sammentrækning af fleksibilitet og sikkerhed. Og det er sådan set det, der er illustreret i den øverste sådan, rektangulære kasse her. På den ene side har vi i Danmark det, vi kalder et fleksibelt arbejdsmarked med meget korte opsigelsesvarsler for normale lønmodtagere. Vi har længere opsigelsesvarsler for funktionærer, men for rigtig mange lønmodtagere ansat både privat og offentligt er der et kort opsigelsesvarsel. Og ideen i det er, at når opsigelsesvarslerne er korte, så tør arbejdsgiverne tage folk ind, når det går frem, fordi det er nemt at komme af med folk igen, når det går tilbage. Og det kan så bidrage til, at man sådan set permanent har en højere beskæftigelse. Det bidrager også til høj mobilitet, når vi får brug for at flytte arbejdskraften, så er det vigtigt, at vi kan få den nemt ud og nemt ind forskellige steder. Den anden side af medaljen er så, at der skal være en indkomstsikkerhed for dem, der bliver ledige. Altså en forholdsvis generøs dagpengeordning og også andre elementer af overførselssystemet. Så det er ligesom betalingen for, at lønmodtagerne accepterer korte opsigelsesvarsler, det er, at der er den her indkomstsikkerhed, når de bliver ledige. Så det er ligesom det, der foregår i det her begreb flexicurity. Vi plejer at sige, at der er et tredje meget vigtigt ben i hele den her flexicurity-model, og det er det, vi kalder den aktive arbejdsmarkedspolitik. Når man bliver ledig, skal man ikke bare have en indkomstsikkerhed, man skal også have vejledning og opkvalificering, så man hurtigere og nemmere får et nyt job. Til gengæld er der også både ret og pligt til aktivering, og der er pligt til at stå til rådighed, der er pligt til at søge jobs. Så flexicurity er treenigheden af de her tre elementer. Og hvordan har den model så tjent os? Altså man kan kaste et simpelt blik på udviklingen i arbejdsløsheden. Her har vi bare set på det, man kalder nettoledigheden, men det er bare en arbejdsløshedsprocent, som vi her følger over tid, og faktisk over pænt lang tid, over godt 40 år her, eller 41 år for at være præcis. Og sådan her har arbejdsløsheden altså udviklet sig i Danmark, og det er rimeligt at sige, at den er skiftet fra en gang, måske frem til lidt ind i 90'erne, har ligget på et højt gennemsnitligt niveau til et betydeligt lavere gennemsnitligt niveau.
Og det er en betydelig ting, der sker. Hvis man sammenligner de to vandrette streger her, så ligger den første omkring 9%, og den anden under 4%. Så det er altså over en halvering af det, man kunne kalde den strukturelle arbejdsløshed i Danmark. Det er et virkelig betydeligt ting og et meget stort fremskridt. Og hvad skyldes det så? Jamen altså, hvis vi går ind og ser på arbejdsmarkedspolitikken, så er det rimeligt at sige, at allerede i den tidlige periode, der havde vi den høje fleksibilitet, de korte opsigelsesvarsler, og vi havde det generøse dagpengesystem. Det vi måske ikke så meget havde af flexicurity-tingen, det var den aktive arbejdsmarkedspolitik. Så fra omkring starten af 90'erne begyndte man at lave de her reformer. Dagpengesystemet blev mindre generøst, dagpengeperioden blev forkortet. Der skete også noget med satsen, som jeg kommer til at vise jer senere, og så blev den aktive arbejdsmarkedspolitik styrket. Hele aktiveringsdelen, hele forpligtelsen til at stå til rådighed og tage imod aktivering. Og vi kan ikke bevise med den her figur, at det var omlægningen af arbejdsmarkedspolitikken, der skabte det her fald i arbejdsløsheden. Men man kan næsten ikke forestille sig noget andet, der skulle være skyld i det. Så det er i hvert fald et sammenfald, der er værd at lægge mærke til. Her følger vi så arbejdsløsheden over tid. Det er selvfølgelig også altid interessant at sige, hvordan ligger vi i forhold til andre lande. Og det tager vi også lige et kig på her. Og der ser vi altså, i stedet for bare at se på ledigheden, så ser vi på langtidsledigheden. Den mest bekymrende del af ledigheden er jo langtidsledigheden. Altså de, der rammes af ledighed gennem lang tid. Og her har vi målt det ved folk, der er ledige i mere end 1 år. Altså folk, der er ledige gennem hele året 2019, og i en stor international sammenligning, og I kan se, Danmark ligger som den der mørkegrønne, eller næsten sorte søjle. Vi ligger meget, meget lavt. Vi har meget lav langtidsledighed. Vi kunne også have vist den almindelige ledighed, den er også meget lav i Danmark. Som nævnt, så var den der aktive arbejdsmarkedspolitik en vigtig del af den her treenighed, som udgørs flexicurity-modellen. Og her er en international sammenligning af, hvor mange penge man bruger på aktiv arbejdsmarkedspolitik. Og det kommer fra OECD, og jeg tror, at den tager noget med, som vi her i Danmark ikke nødvendigvis ville kalde aktiv arbejdsmarkedspolitik, men det er opgjort på samme måde på tværs af landet, og med den opgørelse kan man se, at Danmark er det land suverænt, der bruger flest midler på den aktive arbejdsmarkedspolitik. Så det er en meget vigtig del af hele treenigheden. Meningen er nu, at vi vil prøve at tage temperaturen på det her flexicurity. Man skal lige huske, at hele meningen med flexicurity, det er, at vi skal have en høj dynamik på arbejdsmarkedet. Vi skal blive gode til at udnytte de muligheder, der kommer, hvis det går fremad for nogle virksomheder. Altså mulighederne bliver bedre for nogle virksomheder, for eksempel fordi produktiviteten bliver bedre, eller afsætningsmulighederne bliver bedre. Så er det fornuftigt for os, hvis vi får dirigeret arbejdskraften over i de virksomheder, hvor det på den måde går frem, og mulighederne bliver bedre, og væk fra de virksomheder, hvor mulighederne måske går tilbage. Så det er sådan en proces, der helst skal gå for sig hele tiden. Det er meningen med det hele. Det, der skal sikre det, er så flexicurity. Så nu ser vi først på, okay, har vi stadigvæk den fleksibilitet og dynamik i form af jobrotation, som vi plejer at sige, vi har? Er den der stadig, og er den der på linje med andre lande? Så ser vi på sikkerhedselementet. Er der nu den sikkerhed, som ligesom er betalingen for fleksibiliteten? Og så ser vi direkte på, hvordan er egentlig vækstbidraget i Danmark fra al den her omfordeling af ressourcerne, som er meningen med det hele. Og til sidst så kigger vi lidt på det her forslag om en højere dagpengesats i starten af ledighedsperioden. Så altså først så ser vi på den her rene fleksibilitet eller dynamik. Og her går vi simpelthen ind og måler den ved, hvor stor en andel af lønmodtagerne i et land skifter job inden for et år. Og her har vi søjlerne for en hel masse lande, som rummer alle de lande, vi normalt sammenligner os med. Og der er mange ting at lægge mærke til her, men en ting er, hvor forbløffende meget rotation der egentlig er i sådan nogle lande som USA og Danmark, der ligger helt på linje med hinanden her. Altså hvert år er det næsten 1/4 af alle lønmodtagere, der skifter job. Det er udtryk for en ret høj rotation. Men igen, hvis man bruger det her mål for fleksibilitet eller dynamikgraden, jamen så ligger Danmark helt i top internationalt, set som et gennemsnit hen over årene 2014-19. Så kunne man så spørge, jamen har det så holdt sig i Danmark over tid, eller er det gået tilbage, eller er det gået frem? Så der har vi set på det samme mål her, hvor mange skifter job inden for et år, i Danmark for en hel masse år. Her er der igen, der er et eller andet godt 30 år, og vi kan se, at det ligger utrolig stabilt. Kurven går op, det er op til finanskrisen, så går den ned efter, men hvis vi lige så bort fra det svup, så ligger den utrolig fladt. Så vi må sige, hvis vi ser på den rene fleksibilitet i jobomsætning, så er der ikke nogen faresignaler her. Så vender vi os til sikkerhedsdelen, og her ser vi altså på det, der hedder kompensationsgrænser. Det er et spørgsmål om, hvor meget får man i dagpenge, hvis man bliver ledig, i forhold til den løn, man tidligere havde. Altså den procentdel, det er jo den kompensationsgrad, man oplever. Og her går vi ind og ser på det fra en industriarbejder.
Og der kan vi altså se, at over den her 40-årige periode, der er et ganske alvorligt fald fra 63% til 43%. Så indkomstsikkerheden for sådan en industriarbejder er simpelthen blevet reduceret. Og her bør jeg nok sige, at der er mange måder, man kan opgøre det her på. Og hvis vi nu havde set på en lavt lønnet, når vi ser på en gennemsnitlig industriarbejder, så ser vi på et pænt vellønnet menneske. Hvis vi havde set på en meget lavt lønnet, så ville den her kurve have set helt anderledes ud. Så ville den have ligget fladt på 90%. Fordi reglen i Danmark er, at når man bliver arbejdsløs og er dagpengeberettiget, så får man 90% af sin løn det seneste år, dog med et loft over, og det er det, vi kalder dagpengemaksimum. Så hvis man ligger under det dagpengemaksimum, så får man sådan set de 90%. Det var, hvis man ligger under. Hvis man ligger over, så får man dagpengemaksimum. Og det her, som den kurve viser, det er, at dagpengemaksimum altså er eroderet i forhold til den almindelige lønudvikling over den her periode. Der er også altid noget ballade med, hvordan man skal indregne pension og sådan noget. Og her har vi gjort det på den måde, at pensionsindbetalinger indgår både i dagpengene og i lønnen. Og så ser det altså cirka sådan her ud. Uanset hvordan man opgør det, så vil der være tale om et fald for en almindelig industriarbejder. Så kan man sige, okay, men har det så betydet, at folk flygter ud af A-kasserne? Og det følger vi her over en 20-årig periode. Og der må man sige, at det går en del op og ned med det her A-kassemedlemskab. Men vi kan ikke sige her, at der er en alarmerende kraftig tilbagegang set over hele perioden. Så det skulle så tyde på, at der ikke var problemer. Men hvis vi ser på et andet mål, nemlig hvor mange af de her mennesker, som står i A-kasser, har en supplerende privat arbejdsløshedsforsikring, så stiger omfanget voldsomt. Rigtig meget. Så altså fra 4% til næsten 19%. Det er andelen af dagpengeforsikrede, der har en supplerende privat forsikring. Så hvis jeg lige går en slide tilbage, man kan sige, at A-kassemedlemskabet er ikke faldet voldsomt, men andelen af A-kassemedlemmerne, der føler, at man skal have noget ved siden af, for at kunne klare sig, det er steget voldsomt. Det er en indikation af, at de almindelige dagpenge ikke dækker så godt, som de gjorde tidligere i folks øjne. Har det så betydning for de her opsigelsesvarsler, som er som en vigtig del af flexicurity, altså som er det, der sikrer hele fleksibilitetsdelen? Ja, der har vi faktisk gennemført en survey, hvor vi har spurgt folk til det, så vi spurgte folk sådan her, synes du, at udviklingen i dagpengesatsen har betydet, at du i dag lægger større vægt på længden af dit opsigelsesvarsel? Og det kan man så erklære sig meget uenig i, op til meget enig. Og hvis vi nu sammenligner søjlerne her, for eksempel sammenligner meget enig med meget uenig, så kan vi se, at der er betydeligt flere, der er meget enige end meget uenige, og der er betydeligt flere, der er enige end uenige, men der er en stor gruppe, der siger hverken eller ved ikke. Men om noget peger det her på, at der måske er en spirende tendens hen imod, at folk ved overenskomsterne vil begynde at forlange længere opsigelsesvarsler, fordi dagpengedækningen er dårlig, eller dårlig i deres øjne, og det er altså noget, der vil erodere flexicurity, hvis det begynder at ske. Endelig så ser vi lidt på det, som er resultatet af det hele her. Altså, hvor meget vækst får vi fra den her omdirigering af ressourcer til de gode anvendelser? Når man ser på vækst, så er sådan den almindelige tanke, folk har, det er, at inde i hver virksomhed sker der nogle processer, der gør virksomheden mere produktiv. For eksempel får man bedre uddannet arbejdskraft, man får ny teknologi, man får mere effektive produktionsgange, og det gør så virksomheden mere effektiv. Og det er også nok det, der skaber mest produktivitetsfremgang. Men der er også en anden type produktivitetsvækst, som kommer fra, at vi hele tiden omdirigerer ressourcerne fra virksomheder, der er blevet mindre produktive eller har færre afsætningsmuligheder over mod virksomheder, hvor det andet gælder. Og det vi godt vil have her, det er et mål på, hvor meget betyder den der produktivitetsvækst fra omstilling. Så hvordan kan man så prøve at opgøre det? Jo, vi laver et lille trick her. Først ser vi bare på den samlede produktivitetsvækst i hele økonomien, som kan komme fra, at der er vækst ind i virksomhederne, eller at vi omdirigerer ressourcer mellem virksomhederne. Det er den ene ting. Fra det trækker vi så det, vi kalder et kontrafaktisk produktivitetsvækst, som er det, vi ville få, hvis vi fastholdt ressourcerne i brancherne fra det ene år til det næste, og hver branche så havde den produktivitetsfremgang, den nu har. Så forskellen mellem de to ting, det er det vækstbidrag, der kommer fra, at vi omdirigerer ressourcer mellem brancher. Når man laver sådan noget, så er man nødt til at bruge en eller anden form for brancheinddeling. Og størrelsen af det vækstbidrag, man kommer frem til, det vil afhænge af, hvor fin brancheinddeling man bruger. Det er oplagt,
at hvis man bruger en meget fin brancheinddeling, jamen, så er der mange brancher, som ressourcerne kan skifte imellem. Hvis man bruger en meget grov inddeling, jamen, så er der få brancher, som ressourcerne kan skifte imellem. Så det er ikke et perfekt mål i absolut størrelse. Men hvis man gør det på samme måde på tværs af en række lande, så begår man ligesom så at sige den samme fejl alle steder, eller på tværs af mange år. Så ved at gøre det samme for alle lande eller for alle år, så bliver det alligevel sammenligneligt. Så det er den type analyse, det her, der nu kommer, bygger på. Og det her, det er altså resultatet for analysen. Det er det vækstbidrag, der kommer fra omfordeling af ressourcer i Danmark. År for år. Det er den grønne kurve her. Og igen, altså, man skal ikke hæfte sig så meget ved niveauet for den her kurve, men det er meningsfuldt at sammenligne den over tid. Og vi kan altså se, sådan som de der vandrette stiplede linjer også antyder, at det vækstbidrag, vi får fra den dynamiske omfordeling af ressourcer i økonomien, det falder over tid, og det falder endda markant. Det ville så være særligt bekymrende, hvis det kun var Danmark, det foregår i. Og når vi skal se på, om det her er et dansk problem, så er det altid godt at sammenligne med udlandet, for hvis det nøjagtigt det samme foregår i andre lande, så har det jo ikke noget med det danske arbejdsmarked at gøre, sandsynligvis. Så er det en mere generel tendens. Så derfor har vi lavet en sammenligning så godt vi overhovedet kan med en række andre lande, og resultatet af det kommer her. Her har vi inddelt i 5-årsperioder. Så den første hob af søjler, især til venstre, den gælder for Danmark, og den viser sådan set det samme som den figur, vi lige kom fra, nemlig at vækstbidraget her falder over tid. Og det nye er så, at vi har lavet en lignende samling af søjler for en række andre lande, så vi kan se, om det går anderledes i disse andre lande. Og der er en tendens til, at det fald, vi har oplevet i Danmark, det har man også set i andre lande. Altså hvis man ser bort fra Østrig, som har faktisk en ret konstant stigning i det her bidrag, så hvis man skulle beskrive det generelt, så er der en tendens til, at det her det falder over tid. Og man kan også se, hvis man ser på den sidste periode, altså 2014 til 18, så er det faktisk ikke fordi Danmark er kommet til at ligge lavt i forhold til de andre lande med det her vækstbidrag. Der ligger vi egentlig meget pænt på niveau med Østrig og bedre end de andre. Så hvis man skal drage en konklusion her, så igen, ligesom da vi så på sikkerhedselementer, der er måske ikke grund til lige at hejse et advarselsflag. Sige, er der et eller andet her, vi er ved at miste, som vi har haft rigtig god gavn af i mange år. Og det bringer os altså frem til diskussionen af det her forslag om en eventuelt forhøjet maksimal dagpengesats i starten af ledighedsperioden. Altså hvis vi lige skal samle konklusionen op her, er der grund til panik omkring flexicurity, så vil vi nok se ikke grund til panik, men grund til alvorlig opmærksomhed. Der er noget, der kunne tyde på, at flexicurity er under pres, specielt at forsikringsdækningen i dagpengesystemet, som er det, der er betalingen for de korte opsigelsesvarsler, der sikrer fleksibiliteten, at den forsikringsdækning, den har været faldende. Og vi ser det altså i en faldende kompensationsgrad, og vi ser det i en meget kraftig stigning i de der private arbejdsløshedsforsikringer. Og noget, man kan gøre ved det, det er jo at hæve dagpengene, men det er meget dyrt. Og derfor er der opstået den her idé, om man kunne hæve dagpengene bare i en begrænset periode, fordi det er langt billigere. Og det her forslag, det er faktisk et forslag, jeg selv var med til at foreslå i 2014, da jeg var overvismand. Det er derfra, forslaget kommer. Ideen er altså, at man siger, okay, vi får højere dagpenge i en vis periode, men kun hvis vi har været meget beskæftiget i perioden frem til vi bliver ledige. Og et konkret forslag, det er det, regeringen har fremlagt, som er en del af den her Danmark kan mere 1-pakke. Og det, de foreslår, er, at man skal kunne få 5.000 kroner højere dagpenge, altså dagpengemaksimum forhøjes med de der 5.000 kroner, betinget af, at man inden for de sidste 3 år har haft 2 års beskæftigelse. Kriteriet for at være berettiget til dagpenge er sådan basalt set, at man inden for de sidste 3 år har haft 1 års beskæftigelse. Så har man ret til de almindelige dagpenge. Blandt folk, der opfylder det, kunne man så sige, okay, men hvis du ikke har haft 1 år, men 2 års beskæftigelse, så har du i 3 måneder ret til nogle højere dagpenge, for eksempel 5.000 kroner højere per måned. Det minder en del om det vismandsforslag fra 2014, bortset fra, at dengang der arbejdede vi altså med et betydeligt skarpere beskæftigelseskriterium. Det vi foreslog var noget i retning af, at hvis man inden for de sidste 3 år har haft 2 år og 9 måneders beskæftigelse, så kan man få højere dagpenge, for eksempel 5.000 kroner højere, eller 7.000 kroner højere, eller et eller andet. Det, der er forskellen, det er altså, hvor stærkt er det der beskæftigelseskriterium, der skal udløse de højere dagpenge. Og det er klart, at jo skarpere det kriterium er, jo billigere bliver ordningen, jo færre er det, der skal have de højere dagpenge.
Og det betyder altså, at man får den samme, man kan gøre det billigere, eller man kan for den samme udgift lave en højere stigning i dagpengene end de 5.000 kroner. Man skal huske, at selvom 5.000 kroner er en meget stor stigning i dagpengemaksimum, så er der jo stadigvæk mennesker, som uden at være styrtende rige i det her samfund, kan have en månedsløn på 40.000. Og der er der altså stadigvæk en ret stor nedgang at gå ned og have knap 25.000 i dagpenge. Så kan man sige, gør det nogen nytte, hvis det er meget få, der opfylder det? Jamen det gør den nytte, at alle de mennesker, som er beskæftiget hele tiden, altså lad os sige en person, som har været beskæftiget de sidste 10 år, og som meget sjældent bliver ledige, de har den sikkerhed, at de ved, at hvis de skulle blive ledige, så er der en pæn indkomstdækning, i hvert fald i 3 måneder. Og 3 til 4 måneder, det er det typisk tager at finde et nyt job. Så det er ligesom, hvor man har en brandforsikring på sit hus. Man har glæde af den hver eneste dag, selvom ens hus aldrig brænder, og man bare har betalt sin præmie hele livet, og aldrig kommer ud fra den her forsikringsbegivenhed. Det er ligesom med det her. Hvis man skulle blive arbejdsløs, hvad man måske aldrig gør, men hvis man skulle blive det, så ved man, at der er en bedre sikringsdækning. Så det er en væsentlig styrkelse af dagpengesystemet, og måske var det element, der kunne gøre, at kernetropperne vil undlade at bede om længere opsigelsesvarsler, så vi kan bevare flexicurity, som vi sandsynligvis har haft meget glæde af. Så ser vi lidt på det, vi kalder kanten af arbejdsmarkedet. Og igen, det er en del oppe i tiden. Der er lige et citat her af vores statsminister Mette Frederiksen. Alt for sjældent taler vi om de unge, der hverken er i gang med at uddanne sig eller har et job. Det kommer i høj grad fra den første rapport fra Reformkommissionen, hvor Nina Smith, som vi ser nedenunder her, er formand. Der er en illustration for den rapport, hvor de peger på 5 hovedproblemer, som er erkendte, uløste og bør løses. Og et af dem, det er altså den der er længst til venstre på figuren her, hvor der står unge med uforløst potentiale. Det har vi gået ned og set på. Mere specifikt, så ser vi her på 25-årige, som står uden uddannelse i betydningen, at de hverken har en ungdomsuddannelse eller er i gang med en. Og ungdomsuddannelser, det er jo enten gymnasiale uddannelser eller erhvervsuddannelser. Det er de uuddannede. Dem følger vi. Og det første, vi ser på, det er bare, jamen, hvor stor en andel af en årgang udgør disse mennesker. Og her har vi igen en sådan pæn lang periode fra 1985 til 2019. Og der kan vi se, at der er sket et meget markant fald. I 1985 var der altså 33% af en årgang, der som 25-årige ikke havde fået sådan en uddannelse. Og i dag er det 15%. Vi kan også se, at andelen af mænd, at de er steget voldsomt, altså andelen af kvinder er faldet meget. Det er jo sådan set en enorm succeshistorie, for vi har haft som samfund haft det mål, at folk skulle have en uddannelse, og specifikt har vi et mål om, at 90% skal have en ungdomsuddannelse. Og vi kan se, at den her kurve, den er altså bevæget sig kraftigt nedad mod de 10%, den skal ramme for, at det mål kan siges at være opfyldt. Hvis man interesserer sig mere for antal end andel, så kan vi også lige vise det. Hvor mange personer drejer det sig om? Ja, i 85 var det 25.000 personer, det er så faldet til 12.000 personer. Og det falder mere markant end det andet, men det er fordi, at årgangen er blevet mindre. Når nu der bliver færre af dem, så er det en oplagt tanke, at de, der er tilbage, måske står lidt sværere. Altså dem, som det lykkedes os at få ind i noget fornuftig uddannelse, det var måske dem, der havde den største mulighed for at gennemføre den slags ting. Så dem, der er tilbage, måske er sværere. Og det kunne vi prøve at se på, at belyse ved at se på, hvor mange af dem er beskæftiget. Hvor mange af de her 25-årige uden uddannelse er beskæftiget, og deres beskæftigelsesgrad er klart faldet. Nu er der også noget konjunktur i det, og nogle finanskriseeffekter og sådan noget der. Men altså bevægelsen over hele perioden fra 53% til 37%, den er markant. Her ser vi på folk, der er beskæftiget i november måned, ikke bare som 25-årige, men også var det som 24-årige. Det er for at få et lidt mere skarpt kriterium. Så altså 37% af de her mennesker har dog et job, men et job på en stabil vis, men det betyder altså også, at der er en stor del af de her personer, der ikke har det. Et andet mål for, at gruppen er blevet sværere, det er, hvis vi kan prøve at se på, jamen, hvor mange kommer senere hen på førtidspension. Så det, vi har valgt at se på her, det er, ud af de her 25-årige uden uddannelse, hvor mange af dem vil være på førtidspension, når de bliver 40 år. Og det kan vi følge frem til 2004. Altså, hvis vi ser på en 25-årig i 2004, så vil vedkommende jo fylde 40 år ude i 2019. Så vi kan ikke følge det her længere frem end til 2004, men vi kan se en markant stigning i andelen. Og det er altså andelen af de her ikke uddannede 25-årige, som ender på førtidspension. Hvis nu vi ser på andelen af hele årgangen, som kommer på førtidspension, altså alle 25-årige, så har det faktisk et meget, meget stabilt forløb. Så hvis nu vi tillader os at sige, at det stabile forløb fortsætter, så kunne vi faktisk også godt forlænge den anden kurve, og så kommer det til at se ned ud. Så vil stigningen fortsætte.
Og vores bud er altså, at ud af den årgang, som er 25 år og uden uddannelse i 2019, er det 18% cirka, der sandsynligvis vil ende på førtidspension. Det, der er vigtigt for den her gruppe, det er at finde ud af, er der virkelig et beskæftigelsespotentiale her? Altså noget, vi ikke udnytter, som Reformkommissionen siger, som vi kunne udnytte med en fornuftig politik. Og det har vi prøvet at lave en vurdering på, og det er bare en vurdering, som man kan diskutere, hvor stærkt funderet er. Men altså, vi er gået frem som følger. Som en tidligere figur viste, så i dag er der ca. 12.000 personer i en årgang af 25-årige, som ikke har den her uddannelse. Hvor meget mere kunne vi få de 12.000 personer i beskæftigelse? Det er det, vi spørger os selv om. Ja, for det første er der den her andel på 18%, som sandsynligvis ender på førtidspension. Og det er ikke der, det store potentiale ligger. Så vi har valgt her at se bort fra det. Så vi reducerer altså de 12.000 med de 2.200, og så ser vi på dem, der er tilbage. Ud af dem, der er tilbage, der skal vi huske, at der er faktisk en hel del, som har en fornuftig arbejdsmarkedstilknytning. Det er de der 37%, jeg viste før, ikke? Så selvom de ikke har nogen uddannelse, så er det altså alligevel 37% af dem, der har en ret stabil beskæftigelse. Og dem kan vi jo følge over tid. Og det viser sig i perioden fra de 25 til de 40, der tjener de ganske godt. Ikke helt så meget som en faglært, en der er faglært som 25-årig, men kun sådan 15-20% mindre. Det er selvfølgelig også en stor forskel, men altså de har faktisk en pæn højt arbejdsmarkedstilknytning. Og det betyder jo så, at der ikke er så meget mere at hente. Men der kunne nok godt hentes noget, for eksempel ved, at de faktisk fik en uddannelse som faglært, eller nogle flere af dem fik det, fordi en del af dem får det faktisk på vejen. Så lidt forsigtigt siger vi, 10% kunne man måske hente her, det er så 450 personer. Så er der den resterende gruppe, det er dem, der ikke har en så stærk arbejdsmarkedstilknytning som 25-årige. Her er der selvfølgelig et stort potentiale, for de er ikke ret beskæftiget. På den anden side, så er det nok også dem, der er svagest, og hvor potentialet af den grund kan blive lidt lavt. Her vurderer vi så bare, uden at kunne fundere det rigtig kraftigt, at det kunne også være 450 personer. Det leder så frem til, at ud af sådan en årgang på 12.000 uuddannede 25-årige, der er der et beskæftigelsespotentiale på 900. Og det lyder måske ikke så meget, men man skal huske, at der er jo mange årgange. Altså her i 2021, der har vi selvfølgelig dem, der er 25 år i år, og ikke har en uddannelse, men vi har også de 26-årige, som sidste år var 25-årige uden uddannelse, og vi har de 27-årige så videre. Så vi har, hvis vi siger, at vi har 30 årgange inde i spil, altså det betyder, at man er mellem 25 og 55 år, og for hver af de årgange var der et beskæftigelsespotentiale på 900, så vil vi altså nå op på 27.000 i alt. Og det her er noget, der siger os, det peger i retning af, at Reformkommissionen nok har ret i, at der kunne ligge et eller andet fornuftigt beskæftigelsespotentiale her. 27.000 ekstra ud i arbejdsstyrken. Det er noget, der vil kræve ret store andre reformer at opnå. Det er virkelig et interessant omfang. Og hvordan skal man så gøre det? Ja, det kan vi desværre ikke sådan fuldt ud fortælle i dag. Men vi kan pege på nogle opmærksomhedspunkter. For eksempel er det sådan, at ud af de her mennesker, der altså ikke får en ungdomsuddannelse, der er der faktisk 70%, der prøver, men går ud af systemet igen. Det kunne være, at man skulle have fat i dem, der i det mindste prøver. Så er der det der med, at den stigende andel af mænd, måske kan man bruge det. Og så er der meget forskning, der viser, at det, som er vigtigt, det er den tidlige indsats og altså støtte til færdiggørelse af ungdomsuddannelse. Så det er ikke løsninger det her, men det er noget, man kunne være opmærksom på, når man skal udtænke løsningerne. Den anden del af det her om kanten af arbejdsmarkedet, der spørger vi, er det værd at miste sit job i yderområderne? Der har vi lavet en analyse, som i hvert fald er super interessant. Hvad den fører til af anbefalinger, kan man diskutere. Men vi ser på mennesker, der igennem en periode mister deres job som led i en større afskedelsesrunde. Og det gør vi, fordi vi gerne vil se på nogen, der vi er ret sikre på ufrivilligt mister deres job. Og så gør vi det, for hver af dem siger, vi ved, hvor de bor, i hvilket postnummer. Og så prøver vi at definere et arbejdsmarked for det folk, der bor i det postnummer. Og det gør vi ud fra pendlingstid. Altså den tid, som folk bruger på at komme til og fra arbejde. Og hvis man ser på fordelingen af pendlingstider i Danmark, målt i minutter, hvor vi altså ud af den vandrette akse her, der har vi, hvor mange minutter har man til arbejde, og op ad den lodrette har vi, hvor stor en andel ligger i de forskellige intervaller. Så kan vi se, at næsten alle mennesker i Danmark har en pendlingstid på under en time. Så det vi gør, vi siger, at vi definerer et arbejdsmarked for et bestemt postnummer som det område, hvortil man kan nå frem til inden for en times transporttid. Og for hver af de arbejdsmarkeder, der noterer vi, hvor stort er det.
Og det måler vi ved, hvor mange ledige der er, og hvor mange jobopslag der er. Gennemsnittet af de to ting. Og så opgør vi også jobintensiteten, siger vi, hvor mange jobopslag er der per ledig. Og hvis vi nu først bare skulle beskrive Danmark i de to dimensioner, størrelsen af arbejdsmarkedet og jobintensiteten, som vi kalder det, så ser det sådan her ud med henblik på størrelsen. Så ikke så overraskende, postnumre, der ligger tæt på de store byer, de har store arbejdsmarkeder. Altså både mange ledige og mange ledige jobs. Hvis vi ser på jobintensiteten, så ser det ud som på det landkort, der nu kommer. Som selvfølgelig måske på nogle måder minder lidt om det forrige, altså Nordsjælland ligger højt begge steder her, men det er på den anden side slet ikke ens. Så jobintensitet er slet ikke det samme som arbejdsmarkedets størrelse. Og det her vride, vi har i de to mål, det bruger vi altså til at prøve at estimere, som det hedder, hvor stor er chancen for at få job igen 3 måneder efter man er blevet afskediget, som en funktion af arbejdsmarkedets størrelse og jobintensiteten på arbejdsmarkedet. Så det estimerer vi, og så går vi tilbage postnummer for postnummer og siger, om med de data, der galt for det postnummer, hvad er så sandsynligheden for at komme i job efter 3 måneder? Og det landkort kommer til at se sådan her ud. Her er der måske værd at hæfte sig ved den første linje, der står. Den gennemsnitlige beskæftigelsesgrad for alle masseafskedige 3 måneder efter fyring er 78%. Det er igen noget, der måske er overraskende for mange, og også for mig selv. Altså det er igen et vidnesbyrd om det meget dynamiske arbejdsmarked i Danmark. Altså selvom vi ser på folk, der helt ufrivilligt er kastet ud af deres job, og når vi igen ser på de mennesker 3 måneder efter, så er der altså næsten 80%, der er kommet tilbage i job. Men så kunne det være interessant at se, hvordan ligger så afvigelserne fra de her gennemsnitlige 78% hen over landet. Og det er det, som landkortet viser. Så de gule områder, det er dem, hvor det ligger mest over 78%. Nemlig 2,3 til 2,8 procentpoint højere. Så der er vi altså oppe i 80'erne som andel af beskæftiget efter 3 måneder. Og når vi så bevæger os over mod de mørkere, grønne og blålige og lilla farver, så kommer der til at gå længere og længere, eller en lavere og lavere andel, der er i beskæftigelse efter 3 måneder. Hvis vi nu ser på de intervalgrænser, så kan man faktisk se, at i Danmark er det sådan, at hvis vi går 5% under de 78 og lidt op i 80'erne, så er det der næsten alle ligger. Der er nogle få områder, som har den der mørke lilla farve, som står øverst på farveskalaen. Og hvis vi kigger over på kortet, så kan vi se, at jamen, det er den vestlige del af Lolland. Det er sådan lidt nord- og lidt sydlangeland. Det er nogle af de små øer. Der er i alt 16 postnumre i Danmark, hvor arbejdsmarkederne ser sådan ud. Så hvad er konklusionen på det her? Ja, for det første skal jeg lige sige, at det er jo ikke kun af betydning, at man har beskæftigelse. Det er også af betydning, hvad man tjener. Men der ser vi det samme mønster. Altså hvis vi går ind og ser på de, der så får beskæftigelse, hvor meget tjener de så i løn, så er mønstret stort set ligesom for andelen, der får beskæftigelse. Så det landkort vil ligne det, jeg allerede har. Hvad er så den samlede konklusion? Jo, det er helt klart, at hvis vi ser på landkortet her, så er farverne mørkere ude i yderområderne. Så det er værd at miste sit job i yderområderne. Men forskellen her er nok mindre end mange ville tro, og også mindre end jeg selv ville tro. Mænd og kvinder på arbejdsmarkedet, det skal vi også lige nå at komme ind på. Kvinder tjener mindre end mænd. Det gælder i Danmark, det gælder i andre lande. Og man taler om løngabet, eller the gender gap. Måler vi på årsindkomsten, så er lønforskellen i Danmark ca. 25%. Måler vi på timelønnen, så er den mindre, og man kan opgøre det på forskellige måder, men et mål, der er sådan officielt og almindeligt anerkendt, det er 14%. Så altså timelønnen for kvinder er 14% mindre end for mænd. Og der ligger Danmark ikke særlig imponerende. Vi ligger sådan på EU-gennemsnittet. Vi ligger betydeligt under lande, vi normalt sammenligner os med, for eksempel Sverige. Så hvad kan det nu skyldes? Ja, en ting, det kunne skyldes, det er, at vi har få kvindelige ledere i Danmark. Altså, når det gælder om at komme op i jobhierarkiet, så ligger Danmark lavt med andelen af kvindelige ledere. Det er bare det, som den her figur illustrerer. Vi ligger lavt, særligt i forhold til de lande, vi normalt vil sammenligne os med. Og hvad kunne det så skyldes? Er det fordi for eksempel folk ikke bryder sig om kvindelige ledere? Det har vi faktisk spurgt til i den der survey. Så hvis nu man først kun kigger på de venstre søjler, de handler om mandlige ledere. Så der har vi altså spurgt folk, som har en mand som deres umiddelbare leder ovenover dem selv. Og så har vi spurgt, hvor tilfreds er I med den leder, og det kan man så vurdere på en skala fra 1 til 10. Og så har vi delt op i mandlige respondenter og kvindelige. Så altså den lysegrønne, det er mænds tilfredshed med den mandlige leder, og den mørkegrønne, det er kvinders tilfredshed med den mandlige leder, og der er ingen forskel. Så har vi selvfølgelig gjort det samme for kvindelige ledere. Hvor tilfreds er du med din kvindelige leder? Mænd og kvinder er igen nøjagtigt lige tilfredse med deres kvindelige leder, og
Folk er nøjagtigt lige så tilfredse med deres kvindelige ledere som med deres mandlige. Om noget ligger de søjler, I ser til højre, en lille smule højere end de venstre. Det er ikke statistisk signifikant, men altså om noget er folk lidt mere tilfredse med deres kvindelige ledere end deres mandlige. Så der er ikke noget at komme efter her. Så hvorfor kunne det så være, at vi har få kvindelige ledere? Jamen, nu går vi videre med vores survey. Vi har også spurgt folk, der deltog, jamen, ønsker du at blive leder? Ønsker du at stige op til det der niveau, som dine ledere har i dag? Og så har vi delt op på mænd og kvinder og på aldersklasser. Og I kan se, at i alle aldersklasser, så har mænd et stærkere ønske om at komme op og få det her yderligere ledelsesansvar. Det handler om ønsket. Men hvad med kompetencen? Hvordan vurderer folk deres egne kompetencer til at kunne overtage deres umiddelbare ledersjob? Det ser sådan her ud. Vi har spurgt folk, er du i stand til at varetage din nærmeste leders job? Og det kan man så sige slet ikke i mindre grad, i nogen grad, i høj grad, i meget høj grad. Og der kan vi se, hvis vi ser på de søjler, der hedder i meget høj grad, i høj grad og i nogen grad, så ligger mændene over kvinderne. Hvis vi ser på de søjler, der hedder i mindre grad, slet ikke, der ligger kvinderne over mændene. Så i gennemsnit set over hele populationen, der tror mænd mere på deres egne lederevner, end kvinder gør. Så de ønsker mere ledelsesansvar, og de tror mere på, at de kan håndtere det. Det sidste skyldes sandsynligvis mænds tendens til at overvurdere egne evner og kompetencer, men det er altså sådan forholdene er. Vi skal også lige nå den her analyse. Jeg kan sige, at den her analyse er meget, meget inspireret af noget, som nogle gode kolleger fra København og også fra udlandet har lavet. Så det er ikke originalt på den måde, men vi har tilføjet lidt. En del af den her misære med, at kvinder tjener mindre end mænd, det kunne skyldes nogle de ting, der sker, når en familie får børn. Så vi ser simpelthen her på, hvordan lønforskellene mellem mænd og kvinder har udviklet sig, når der kommer børn ind i parforholdet. Det er en meget, meget simpel analyse. Vi følger personer fra 5 år, før de får deres første barn, til 10 år efter. Altså over en 15-16 års periode. Og så ser vi bare på, hvordan deres indkomster udvikler sig. Og det er meget, meget simpelt. Det eneste, vi har kontrolleret for her i den her analyse, det er folks alder, når de får barnet. Fordi der er en tendens til, at man får lidt højere indkomst igennem livet. Så om barnet kommer, når man er 30 eller når man er 25, det kan have en betydning. Og så kan kalenderåret også have en betydning. Altså, hvis barnet kommer midt under finanskrisen, kan det være, at man har en lavere løn, end hvis det kommer i en gunstig konjunktursituation. Så vi kontrollerer, som det hedder, for de to forhold, personens alder og kalenderåret, men ellers er det egentlig bare at sammenligne gennemsnitslønninger. Og nu kommer der en figur, der viser, hvordan det udvikler sig for henholdsvis mænd og kvinder. Så den grønne, lysegrønne, det er mænd, og den mørkegrønne, det er kvinder. Og vi kan se, vi går fra -5 til -1, det er de 5 år, der er inden, eller -1, det er året før barnet kommer. Der følges de to ad. Det er snyd, skal jeg lige sige, fordi vi ved jo, der er lønforskel mellem mænd og kvinder, men vi har løftet kvinderne op til at ramme mændenes niveau i år -1. Det betyder, at alle sammenligninger går i forhold til, hvordan folk vil ligge i det år. 1 år før barnet kommer. Det vi kan se er, at mænds indkomst stort set ikke påvirkes eller ændrer sig, når barnet kommer. Kvinder står op og voldsomt. Det er måske ikke så overraskende, at der er noget med barsel, men det fald, det holder sig, og hvis vi går ud 10 år efter, så er der tilsyneladende stadigvæk en effekt på kvinders løn på 20%. Så det der med, at der kommer børn ind i billedet, det har en dramatisk betydning for, hvor meget mænd og kvinder tjener, og det ser ud som om, at den betydning bliver hængende. Det her, det er sådan set bare en reproduktion af et resultat, som nogle af vores gode kolleger har lavet. Vi har så lavet nogle små udvidelser, vi har sagt, lad os lige prøve at se, hvordan det her forholder sig for forskellige uddannelsesgrupper. Så vi sammenligner par, hvor både mand og kvinde er faglærte, med par, hvor både mand og kvinde har en højere videregående uddannelse. Så nu kommer der selvfølgelig et diagram med 4 kurver. Så de faglærte mænd og kvinder, det er de lysegrønne, og dem med lang videreuddannelse, det er de mørkegrønne eller sorte, eller hvad de er. Og det vi kan se, det er, at den her lønforskel, der opstår efter at første barn kommer, er meget mindre for de højt uddannede. Der er en betydelig forskel, og den er signifikant. Men vi kan ikke sige, at det er en kausal sammenhæng. Vi kan ikke sige, at hvis bare vi uddannede folk mere, så vil den her effekt blive mindre. Men vi kan se, at den gør sig gældende. Og vi har lavet noget tilsvarende ved at se på par, hvor manden tager mere eller mindre barsel. Så vi deler igen parerne op i, om manden har taget mindre end 9 ugers forældreorlov, eller mere end 9 ugers forældreorlov i forbindelse med barnets komme. Og her kan vi se, at i de par, hvor manden tager meget barsel, der er der en langt mindre betydning af barnets ankomst for den langsigtede lønudvikling. Vi er nede på 10%, hvor det hedder 21% for de par, hvor manden ikke tager så meget barsel. Og igen, det beviser ikke, at hvis vi tvinger mændene ud i barsel, så vil de her lønforskelle blive mindre. Det kan være nogle andre kausale ting, der gør sig gældende her, men det er i hvert fald heller ikke i modstrid med det.
Så altså, vi kan ikke med sikkerhed konkludere, at hvis mænd og kvinder deler barslen mere lige, så vil effekten af første barn på lønnen blive markant mindre. På den anden side, resultatet peger i hvert fald ikke imod den tanke, og støtter den måske snarere, og det er i hvert fald relevant for diskussionen om at øremærke 11 ugers barsel til både mor og far. Det vi så skal gå ind i nu, det er den her mangel på faglærte i 2030, som nogen siger, der vil komme. Det er vi en del kritiske overfor. Jeg har desværre, kan jeg se, at jeg er nødt tør for tid, så jeg når ikke komme ind i det. Men lad os bare konkludere på den måde, at vi er kritiske overfor, at det virkelig er et samfundsøkonomisk problem, at vi i markant grad vil mangle faglærte ude i år 2030. Og vi er nået frem til den konklusion ved at se på, hvordan har manglen på arbejdskraft været for forskellige uddannelsesgrupper i tiden frem mod 2020, hvor nogen har sagt, at det her allerede skulle gøre sig gældende. Og vi kan se, dem, der aldrig rigtig er mangel på, det er de ufaglærte, men den næsten nederste gruppe her, det er de faglærte. Og så bliver der dem, der virkelig er markant har været mangel på, det er folk med mellemlang videregående uddannelse. Men for os lige at samle en lille smule op. Omkring dynamikken på arbejdsmarkedet siger vi, at der er grund til lige at være opmærksom på, om flexicurity er under pres, og det her forslag om en forhøjet maksimal dagpengesats i de første 3 måneder eller 4 måneder, betinget på en meget stærk beskæftigelseshistorik, det er sandsynligvis en god idé for at styrke forsikringselementet i dagpengesystemet. Der er færre unge, der ikke får en uddannelse, men dem, der er tilbage, er sværere, men vi siger alligevel, at der nok er et betydeligt beskæftigelsespotentiale der. Det er lidt mere kritisk at miste sit job i yderområderne, men ikke ret meget mere kritisk, bortset fra nogle få specifikke områder, hvor det ser svært ud. Kvinder vurderes til at være lige så gode ledere som mænd, er både mænd og kvinder, men kvinder tror mindre på egne evner og har færre ambitioner. Børn har stor betydning for løngabet mellem mænd og kvinder. I par, hvor manden tager mere barsel, ser det ud som om, at den lønforskel, der opstår, bliver mindre. Og endelig, økonomien har en høj tilpasningsevne ved mangel på arbejdskraft, og det er det her med de faglærte. Mangel på faglærte, jeg er ikke lige nået ind på, men vi tager den forsigtige konklusion, vi siger, pas på med for at få flere faglærte, at sænke uddannelsesniveauet. Altså en bestræbelse på at gøre flere ufaglærte faglærte. Det er selvfølgelig prisværdigt og godt. Men hvis man går voldsomt på hugst blandt de længere uddannede for at gøre dem faglærte, så er vi bange for, at man kan komme til at begå en fejl. Tak for opmærksomheden. Jamen, vi siger tak til dig, Hans Jørgen, fordi du ville tage os igennem de her resultater her. Det var fremragende at få en forståelse af det. Altså, til den her med det, der skinner igennem i hvert fald, det er jo diskussionen om flexicurity-modellen, altså den danske model, som vi jo sådan rørstrømsk kalder den jævnligt. Hvad er sådan din samlede vurdering ud fra de resultater, vi har her i forhold til, hvor presset den er? Fordi det er jo det, der altid er rigtig vigtigt. Jeg ved godt, at EU er i gang med overvejelser, men når vi bare ser på de tendenser, der er på dækningsgrad, på privat forsikring, så reagerer man jo. Hvad er din sådan mavevurdering af, altså som en, der både arbejder med det, men selvfølgelig også ved meget om det her, hvor er vi henne i forhold til, hvor bekymrede vi skal være dybest set som samfund? For det er jo det, der gør, at dynamikken virker på arbejdsmarkedet. Ja. Så på en bekymringsskala fra 0 til 10, så vil jeg sige i hvert fald over 5. Okay. Men altså, hvis vi ser på data, måske 7, ikke? Når vi ser på data, så kan vi sige, at vi har jo sådan set fleksibiliteten og sådan noget, men altså, der er meget, der tyder på, at en almindelig dagpenge, altså arbejdsløshedsforsikring, den er ikke det værd, den var engang. Ja. Og det er jo betalingen for fleksibilitet. Det er dealen. Ja, det er sådan set det der del, det der tanken med flexicurity. Man kan sige, at vi har i mange år sagt, at det er en fantastisk model. Vi har sikkerheden, og vi har fleksibiliteten. Og hvis man har set sådan på det, så bør man jo være lidt bekymret, hvis sikkerheden smuldrer. Ja. Og den smuldrer i hvert fald lidt, det er der nogle sikre indikationer på. Så man kan sige, hvis det er noget, vi siger, at det har sikret os en meget høj dynamik i Danmark, som vi virkelig har været med til at gøre os rige, så bør man i hvert fald være meget opmærksom på det. Og man kan sige, at det der forslag om højere dagpenge i en begrænset periode, det er virkelig noget, der meget, meget direkte fokuserer på der, hvor problemet er. Fordi det, der sandsynligvis vil være nok for den kernetopperne på arbejdsmarkedet, de bliver meget sjældent arbejdsløse. Men nogle gange gør de, fordi virksomheden lukker eller indskrænker. Ja. Så har de brug for en høj indkomstsikring, bare lige indtil de finder job igen. Og det gør rigtig meget. Ja, efter 3-4 måneder. Ja. Så du kan sige lige præcis de 3-4 måneder, hvor jeg har problemet, der kunne man sikre dem bedre. Og det er forbløffende billigt, at vi så på det, som da jeg var vismand der i 2014. Vi var helt rystet over, så billigt det er at lave en væsentlig styrkelse af dagpengeydelserne i en begrænset periode. Men igen, altså det er fordi, det er betinget af, at du har været meget i beskæftigelse tidligere.
Den sender vi videre til Christiansborg, den der. Der må de sidde og bide i den. Det er klart, folk er normalt bekymrede over, hvis vi hæver dagpengene, så, jamen, det er klart. Så rammer det, så får vi mere arbejdsløshed. Men hvis det bliver en strukturdiskussion, så er det noget andet jo. Altså, så er vi jo inde i en anden... Men der er også det ved det, at de mennesker, der normalt har været beskæftiget de sidste 3 år, det er bare ikke den type, der tænker meget i, jeg kunne lige tage 2 måneder på en god dagpengesats. De er bare sådan per definition i beskæftigelse, og når de ikke er det, så er det fordi, der er sket noget, de ikke ønskede. Så de søger hurtigt tilbage til job, og der tror jeg altså for lige præcis den type, der altid har 3 års beskæftigelse bag sig. Det er en meget lille andel det, at du kan sige, der ligesom tænker i systemet, og de har et incitament også til at have et andet liv i et job, frem for et liv uden for et job, selvfølgelig. Der er en stor forskel der. Hans Jørgen, bare sige 1000 tak på vegne af det hele her. Det var hjælpsomt. Tak for det. Nu går vi over her, og på ryggen af den her diskussion, så vil jeg godt sige velkommen til dig, Natasja. Tak. Og til dig, Mathias. Natasja, du er jo, hvad kan man sige, du er lederen, altså direktøren i IT-branchen her. Og ligesom dig, der sørger for, at IT-kompetencerne og vilkårene for IT-branchen, de flyver, som de skal i kongeriget. I hvert fald er du talsmanden for branchen, kan man ikke sige det? Gerne, branchen er stor, og derfor er det jo rigtig vigtigt at tale med dig, fordi nu har Hans Jørgen jo lige taget os igennem sådan arbejdsmarkedet, dynamikkerne, og her fokuserer vi så lidt på, kan man sige, en af yderpunkterne, nemlig teknologidelen, teknologimarkedet, ikke også? Og Mathias, du er jo, du er sådan en gud, hvis man er 13 år eller 11 år til 30, så er du jo ekvivalent med Gud. Det er dig, der har, hvad det hedder, Subway Surfers, har du udviklet blandt andet et spil på en mobiltelefon. Jeg er bare direktør. Men Jo, jeg er med på det, men ikke desto mindre, så driver du den udvikling. Og på den måde er der rigtig mange, der kender det, du laver i hvert fald, globalt. Og på den måde, der er du jo en god hedder sådan noget, pipette ned i virkeligheden for vores lille samtale om, hvad pokker skal der foregå på arbejdsmarkedet, på udviklingen, hvad behovene er. Jeg kan godt lige prøve at skille vores diskussion en lille smule ad, fordi lige nu er der jo mirakuløst og super godt efter corona, nedturen, højkonjunktur i Danmark, og det brager derud af, at der er mangel på arbejdskraft i almindelighed. Men hvis du kunne tænke lidt strukturelt også, altså i forhold til, så lige nu mangler alle arbejdskraft, fuld stop. Det gør man jo også i jeres branche, men hvis man kunne tænke lidt mere strukturelt over niveauet for uddannede i IT-branchen, og der, hvor vi er som samfund. Jeg tror, de fleste af os har et indtryk af, at det er en vigtig del. Hvis ikke vi er med her, så har vi nok lidt en udfordring alle sammen. Men Natasja, kunne du ikke give os ligesom en overflyvning over, hvor står vi henne på udbud og efterspørgsel? Altså efterspørgselen er jo til at få op. Hvad med udbuddet af kandidater og andre, der skal ind i den verden? Hvor er vi henne i øjeblikket på det arbejdsmarked, som du ser det? Vi er der, hvor vi ved, at i 2030 kommer til at mangle i hvert fald 22.000 IT-specialister. Og i dag akut mangler vi 7.600 IT-specialister. En tredjedel af vores medlemmer siger nej til ordre, fordi de ikke har ressourcer til det. 2/3 kan ikke få besat stillingerne, de har simpelthen opgivet det. Og godt 90% vil gerne ansætte nogle flere. Ud af de 90%, der er 50% vil ansætte mellem 10 og 50% mere. Så vi ser ind i en branche, og ikke kun en IT-branche, men også et erhvervsliv, der er ved at løfte sig digitalt, som ikke kan komme videre, som er bremset, og som sindssygt gerne vil rulle derud af på ryggen af corona og accelerere vækst og alt muligt andet eksport, men simpelthen må bremse på grund af mangel på ressourcer. Så det er et kæmpe problem. Ja. Når du så kommer ind på, du taler selvfølgelig også med det politiske element, fordi det er jo ligesom der, nogle beslutninger kan træffes i anledningen. Hvad oplever du? Hvad reaktion får du? Altså ingen nævnt, ingen glemt, men altså hvad nævner du? Hvad løber du ind i der, når du kommer og rejser hånden og siger, kan vi drikke en kop kaffe? Jamen, den nye uddannelse, vil jeg sige, mangler jeg stadig at få kaffe med, men vi presser på i forhold til at få flere pladser. Vi kan se, at der er flere kvalificerede ansøgere, end der er pladser, så vi har altså unge derude, der gerne vil ind på uddannelserne, som simpelthen ikke kan få adgang. Så det er jo en no-brainer, vil jeg sige. Hvis du har nok, der gerne vil læse en uddannelse inden for IT, så skal de også have adgang. Så det presser vi på. Ja. Og vi har fået nogle flere, men de er ikke fuldt finansieret. Det betyder, at de samme lærere skal tage flere elever ind, eller at de må omprioritere. Så vi vil gerne have,
at dem, der gerne vil have den undervisning og have den uddannelse, kan få den. Punktum. Ja. Og så ser vi også ind i, at der er rigtig mange, der bliver uddannet til noget andet, som vi gerne vil opkvalificere på den korte bane. Det kan være, at en ung har valgt en anden uddannelse, men fundet ud af, at jeg kan simpelthen ikke få arbejde, men måske kunne jeg lige tage et par år mere, og så blive relevant i forhold til en teknologisk uddannelse. Og så hele opkvalificeringen. Er der stort potentiale der? Ja, der er desværre en del, der bliver uddannet til arbejdsløshed, og det vil sige, de kan jo stadig komme til at arbejde inden for deres industri eller fag, men ved at de får nogle teknologiske færdigheder eller digitale færdigheder, så de kan måske få en anden dimension på deres faglighed. Ja. Så det ønsker vi. Altså om ikke andet kan man komme ud og få noget erhvervserfaring, indtil man får det job, man gerne vil have som psykolog, eller hvad det nu er, man brændte for. Ja, præcis. Ja, hvor man kan få en indtægt. Ja. Også, ja. Mathias, du sidder ude i felten, kan man sige, og oplever situationen der med hvad hedder sådan noget, resultatopgørelser hver kvartal, og for at se, hvad er jeres, sådan, bare hvis vi lige starter der, hvad mærker du på det her, sådan, ud over det indlysende, der mangler hænder, og branchen er presset osv., men hvad er din vurdering af, hvor slemt det er, og måske også hvordan er det blevet værre, for eksempel, som du ser det? Hvor står I henne nu i jeres virksomhed? Du kan måske lige sige 2 ord om, hvor stor er virksomheden, bare for vi lige får. Vi er 120 medarbejdere, ligger inde i Yorks Passage, fordelt på 22 nationaliteter. Så cirka halvdelen kommer fra udlandet. Ja. Og problemet er kun blevet større i de 7 år, jeg har været direktør. Og det er i virkeligheden ikke, fordi der ikke kommer flere kandidater, men det er, fordi behovet stiger eksponentielt mere. Så vi oplever, at det er sværere at rekruttere, det er sværere at få dem hertil, det er sværere at være attraktiv som arbejdsgiver, selvom vi er et sexet spil i et sexet marked. Vi har alle parametre. Altså, I har jo det rigtige en tryg og ren by, og alt er godt, ikke? Det er simpelthen et marked, hvor især ingeniører kan vælge frit på alle hylder. Det globale marked. Ja. Og der er vi på det globale marked, dybest set. Ja, vi har et spil, som jo har hentet 3,2 milliarder gange, og det fordeler sig på hele jordkloden. Ja. Og det vil sige, at vi er appellerende til hele jordkloden, men det er svært at få rekrutteret til Danmark. Og man kan sige, at vi leder vidt og bredt. Vi bruger vores netværk. Vi ved, at vi er oppe imod nogle store, som har endnu dybere lommer. Ja. Så det er også en kamp om talenter. Fordi det er ikke et spørgsmål om at finde en, der er god nok, men at finde den bedste. Og finde den, der passer til vores produkt. Det er klart, ja. Så man kan sige, udbud- og efterspørgselsmekanismen virker her. Priserne går op simpelthen på de rigtige. Så på mange måder er det også en kamp om, hvem kan betale mest dybest set? Bliver I sat tilbage der? Altså, I ligger jo også i konkurrence med han har sagt, Google og alle mulige andre big tech-typer. Vi kan jo se, hvor vi nogle gange mister arbejdskraft til, eller hvor kandidater vælger os fra. Det er tit de endnu mere spændende, endnu mere globale, endnu større virksomheder. Ja. Jeg tror, vi har noget andet end kun lønnen at slå på, fordi vi også kører store kampagner. I øjeblikket er vi i gang med at plante træer i spillet. I et samarbejde med FN. Før det kørte vi en stor kampagne med Lady Gaga og hendes foundation omkring diversitet. Vi har kørt Pride og sådan noget. Så vi har jo meget værdisæt, som jeg tror, vi kan drive medarbejdere til på. Så kører vi økologi og solceller på taget og sådan noget. Altså vi prøver at slå den på alle parametre, så vi selv, hvis vi ligger lidt under på lønnen i forhold til de helt store, så er vi stadigvæk attraktive. Hvad tænker du til, når du hører her? Altså, hvad gør I for? Altså, hvad er din opskrift, om du vil? Det er jo ikke nyt for dig, det der bliver sagt her. Hvad er din sådan opskrift på det her, sådan, altså det operative? Hvad skal der ske, udover at nu skal vi have nogle flere ind? Der er jo noget runway på det, men problemet står jo lige nu, kan man sige, men det er fint. Altså, hvad tænker du ligesom, sådan, hvis du skulle lægge planen? Jamen, jeg tænker lidt afledt. Mathias siger, at der er jo virksomheder, som ikke er lige så heldige som jeres, der kan betale lønningerne, og jeg ser bare et kæmpe skred mellem de små virksomheder og de store, eller dem, der i hvert fald har kapitalen til at følge med på lønningerne. Ja. Og vi har jo godt 50% af danske virksomheder, som er digitaliseret i lav grad. Ja. Og det betyder, at vi har et kæmpe efterslæb, som kommer til at koste os dyrt. Og det gør det jo ikke bedre, at de virksomheder så slet ikke har råd til at være med i den her digitaliseringsfest. Så de står helt af, så det bekymrer mig. Men opskriften på den korte bane, det er, at vi ønsker os nemmere adgang til udenlandsk arbejdskraft. Vi ønsker, at for startups og små virksomheder, som gerne vil give ejerandel, det man kalder warrants, at det også indgår i beløbsgrænsen, fordi de har ikke nødvendigvis penge at give af. De kan give en lav løn, men til gengæld kan de give en ejerandel. Præcis, det er den rejse, du er med på. Og på den mellemlange bane, der ønsker vi helt klart, at vi får kigget lidt på, kan vi opkvalificere
ser netop nogle af de her unge, som har valgt en anden uddannelse. Kan vi sørge for, og det var det, jeg startede med at sige, kan vi ikke bare få pladser til dem, der gerne vil ind på uddannelserne, som er klar? Så flere uddannelsespladser. Og på den lange bane, der er vi jo inde og tale om teknologiforståelse i folkeskolen. Det vil sige, at alle skal ligesom have adgang til det basale værktøj og have en forståelse for teknologien. Det betyder ikke, at alle skal være udviklere, men det betyder, at du, uanset om du bliver sygeplejerske, eller du bliver politibetjent, eller hvad pokker du bliver, så skal du kunne forstå det digitale paradigme, fordi du kommer til at arbejde i det i en eller anden form. Det er sjovt, i det her Small Grid Nation, nu er det 9. rapport, vi laver her. 9. konference. En eller anden dag, på en eller anden måde ender vi altid i folkeskolen. Altså ligegyldigt, hvad vi snakker om. Men det går desværre lang tid, ikke? Så vi er nødt til at gøre noget på den korte bane. Og så er der hele diversitetsaspektet, og det er også det, I allerede arbejder med. At hvis vi får teknologi bredt ud i folkeskolen, så bliver der også flere, jeg taler ikke kun køn, men der bliver flere typer, der får lyst til at arbejde med det her. Og det har vi jo brug for, for også at få mangfoldighed i de løsninger, vi udvikler. Jeg synes, det er meget interessant også, det bliver sagt fra din side, Mathias, at vi kan ikke tiltrække dem, selvom vi egentlig er et cool land. Hvad er altså, vi kan jo bade i havnen hernede. Altså, hvad er ligesom hovedproblemet? Fordi er vi kulturelt svære at integrere os med? Altså, hvad er der af barrierer for alvor, som du ser det, hvis man står ude og når du lægger strategiplaner med din ledelse der? Altså, der er et par effekter, vi mangler. Så er der et par effekter, vi har imod os. Og så er der danskerne i sig selv, hvem vi er som folkefærd. Vi mangler Spotify-effekten. Okay. Vi mangler den der hop for et firma, som siger, nu hiver vi simpelthen alt til os. Stockholm voksede helt eksponentielt, da de først fik Spotify ind. Og der kan man sige, Unity har også haft den effekt til dels, men de har så også et hovedkvarter, der ligger uden for landets grænser. Så har vi haft nogle dynamikker imod os, og nu er hun ikke længere minister, men da Inger Støjberg var der, så var det hendes navn, vi hørte hver gang vi talte. Fordi symbolpolitikken virkede. Folk sagde, det er fint nok, I godt vil have mig, men jeg ved jo, I ikke kan lide min hustru. Jeg ved, at I har de her sager kørende, og det gjorde, at man hele tiden var op ad bakke, fordi vi sagde til verden, vi vil ikke udlandet. Vi vil ikke udlandet, så hvorfor skulle vi ville jer? Og så tror jeg, at danskerne som folkefærd er lidt reserveret. Det er en blanding af hyggeracismen og det, at der er meget få danskere, som har udenlandske venner, altså rigtige venner. Det kan godt være, at de møder en på arbejdet. De taler om en, som har en anden hudfarve, eller de har prøvet engang at være til en fest, hvor man spiser noget, der var grødet. Men vi er der slet ikke. Altså, der er ikke integration i hverdagen. Og det er de vant til. Dem, der kommer fra London og kommer fra New York, de er vant til, at når først du kommer ind, så er der en Thanksgiving-invitation dagen efter, fordi ej, hvor dejligt, du er kommet til mit land. Ja. Og der er vi ikke. Så der er et par parametre, vi arbejder imod selv. Men resten, og det er jo så også det, vi slår på, transporttiden. Medarbejdere kommer til Danmark, de siger, jeg vil gerne bo et sted, hvor jeg maks har 45 minutter til arbejde. Og siger, det behøver du slet ikke. Du kan bo inden for et kvarter. Kan du arbejde i Slagelse? Ja. Du kan flytte til Kalundborg og stadigvæk have bedre transporttid, end du har i dit nuværende job. Ja. Så vi har en masse ting med renhed, med tryghed, med tillid osv., som vi slår på, og derfor tror jeg stadigvæk, vi kan klare den. Der er bare et par dynamikker, som ikke kun arbejder for. Er det noget, man kan tage med ind til Jesper Petersen, de her overvejelser også om de kulturelle deler, altså på arbejdsmarkedet, for at få lige sidste? Det er jo udlandet, vi er nødt til at få nogen ind. Jeg forstår godt den med Spotify. Vi mangler ligesom et fyrtårn, det er vel det, du er inde på med Spotify, der sendte et signal til hele verden. Her laver man også IT dybest set. Hvad skal vi gøre her? Jamen, vi har prøvet at gøre det her med, at det var nemmere for de store virksomheder, dem der skulle ud og skalere, at de ikke behøvede at flytte til udlandet, fordi de skulle have kapital. Så det er noget i hvert fald, som vi har været inde og presse regeringen for, og faktisk også lykkedes med, at de her unicorns, vi skal kalde dem et poppet udtryk, at de har råd til at blive i Danmark, når de også skal vækste. Så det er det ene for at få den her effekt. Og det andet er, som du også er inde på, at vi som arbejdsgiver også har et ansvar for at sørge for, når vi så får dem til landet, at de bliver integreret, og vi danskere lige får åbnet lidt op for hyggen hjemme i stuerne også. Men jeg vil sige, skulle jeg vælge en ting, lad os nu bare få de der pladser på universiteterne, lad os sørge for, at vi kan få udenlandsk arbejdskraft ind på den korte bane, så vi ikke går helt i stå, fordi i mellemtiden, så er der altså et udland, der accelererer og tager den eksport, vi skal leve af, ikke? Så vi kan ikke bare løbe hurtigere. Nej, og svaret er vel så egentlig, hvis ikke, vi har vel ikke noget valg, enten så sørger vi for det her, eller også så forsvinder virksomhederne, når de når en vis størrelse til et land, hvor der måske bliver gjort lidt mere ud af udbuddet af IT-folk. Men det er også det. Hvis jeg skulle vælge én ting, så var det vores forslag om en juniorskatteordning. Ja. Man har valgt en forskerordning, hvor hvis man tjener over 63.000, så kan man komme ind og betale en lavere skat. Men i virkeligheden oplever vi, at de talenter, vi prøver at hive til, som er et sted mellem 25 og 35 år gamle, de har ikke oparbejdet en løn, der er så høj,
men de forstår ikke vores topskattesystem, når man ikke bruger alle motorvejene og sundhedsvæsenet og altså alle de ting, der er dyre i et velfærdssamfund, det bruger de ikke. De vil bare gerne komme og hjælpe med at tjene penge til landet. Og der, hvis man på en eller anden måde kunne sige, at hvis du er under 35, men tjener 40.000, så må du godt få lov at betale lavere skat i nogle år, fordi vi har bare brug for, at du kommer ind. Du må også godt finde en sød dansk kæreste, og så kan I blive, hvis I vil. Men hvis I stikker af efter 5 år, hvis I har skabt en masse vækst, så er vi egentlig tilfredse med aftalen. Der har vi faktisk tidligere lavet undersøgelser her i den her sammenhæng, der viser, at vi tjener styrtende på, hvem der indkommer, nærmest lige meget, hvad de laver her i landet. Så det flugter rigtig fint med det, når det kommer til det. Tusind tak. Vi satser på Jesper Petersen og Simon Kollerup og Morten Bødskov og hvem ved, måske Ane. Også følger lidt med her. Ane, ja. Også følger med her i kulturafdelingen, det rigtigt er. Så tusind tak, Natasha, fordi I havde lyst til at komme her. Tak skal I have. Og du har en skarp bagkant, det ved jeg, så vi stopper her. Tusind tak skal I have. Tak for det. Nu skal vi over til sværvægterne her, Lars. Velkommen, Lars Sandahl. Dansk Industri. Vi har lavet en rapport nu om dynamikken på arbejdsmarkedet, og en af de diskussioner, der er, i hvert fald ud af rapporten her, er jo flexicurity-modellen, den danske model, som den tegner du jo på den ene side, på arbejdsgiversiden, og så er der selvfølgelig lønmodtagersiden. Hvad er din vurdering af? Jeg vil godt diskutere den lidt i kølvandet på det her, og så også lidt komme ind på selvfølgelig behovet for yderligere arbejdskraft og andet. Men hvis vi starter lidt med selve modeldiskussionen, er den presset? Hvad er din sådan tanker om det? Altså føler du, at er vi der, hvor vi skal være her, også fremadrettet, også i forhold til at kunne få et arbejdsmarked, der leverer den arbejdskraft, vi rent faktisk har brug for i de virksomheder, vi har her? Men det er jo altid godt spørgsmål at stille, og der er i hvert fald en ting, der er helt sikkert, at hvis vi ikke hele tiden arbejder med og er opmærksom på at skabe den dynamisk, sikre den er dynamisk, sikre den er fleksibel, så går det meget hurtigt, så sander det til, og så er den det ikke længere. Og det, jeg synes, der er sådan, måske er vigtigt at fremhæve i alt det, vi taler om her, også til morgen, og alt det, der er i rapporten, det er jo, der er jo ikke noget som helst samfund, som ikke er fuldstændig afhængig af god, sund arbejdskraft. Ja. Altså både på den ene side tilstrækkeligt meget arbejdskraft, og på den anden side kvalitetsarbejdskraft. Ja. Og de samfund, der fungerer, og hvor der er et velfærdssamfund, og hvor der er velstand osv., de har den rigtige arbejdskraft tilgængelig. Når du så ikke har den arbejdskraft tilgængelig, enten kvalitet eller kvantitet eller begge dele, så går det galt. Ja. Og derfor så det, vi taler om her, og det, der er hele temaet, det er jo sindssygt væsentligt, både for den private sektor og den offentlige sektor, for vores konkurrencekraft og alle de andre store ord, men det er grundlæggende en rygsøjle i vores samfundsmodel. Så derfor er det faktisk meget vigtigt, at man går og tror. Og så kan du sige, har vi så en fleksibel og dynamisk arbejdsmarkedsmodel? Og svaret på det er jo ja, hvis man sammenligner os med resten af verden, ikke også? Folk kommer jo hertil for at kigge på den og bliver tit imponeret, men den skaber ikke sig selv. Og jeg synes, der er en række elementer, som gør, at der er lidt fare på færde i forhold til at sikre den dynamik. Og når vi taler om dynamik, prøv at høre, 1 ud af 4 mennesker, der er på det private eller offentlige arbejdsmarked i dag, har skiftet job inden for det seneste år. 800.000 mennesker hvert år skifter job i det her land. Ja. Det siger noget om dynamikken. Det siger noget om dynamikken. Ja. Og den fleksibilitet, som vi har, som arbejdsmarkedets parter jo i fællesskab har skabt, det gør jo også, at vi har fleksibilitet, at vi kan ansætte flere hurtigere, at vi også kan udvikle os, og for den sags skyld også kan afskedige, men at der er en dynamik, ikke også? Ja. Og det har både arbejdstager og arbejdsgiver et kæmpestort ansvar og en stor årsag til. Og du oplever også, når du taler med arbejdstagerne, at den interessen for at have modellen nogenlunde intakt, den er gensidig, altså på begge sider. Jamen absolut, fordi vi alle sammen indser, at det er en enormt vigtig og en god model. Så kan man sige, hvad er det, der så udfordrer den model? Jamen det er jo for det første mangel på arbejdskraft i det hele taget. Så er det for den sags skyld også, hvis der måtte være en tendens til, at arbejdstagerne ikke er i en eller anden form for fagligt univers. Fordi så har vi jo som arbejdsgiver ikke nogen modpart længere, eller medpart, alt efter hvordan man kigger på det. Og det er klart, at der er nogle af de nye platformsøkonomier, som opstår, også digitale økonomier, hvor man er meget mere fleksibel tilknyttet arbejdsmarkedet som individ, hvor man egentlig ikke har nogen faste arbejdsgiver, hvor man skifter lidt mellem forskellige. Det er jo en del, altså det er verdens udvikling på rigtig mange områder. Og der skal vi have fundet en model i Danmark, hvor vi kan omfavne det også. Fordi hvis vi ikke finder det, så bliver der lige pludselig en meget stor del
af danskerne, som står uden for det normale, kan man sige, strukturerede, fleksible arbejdsmarked. Ja, det er jo, og så er den danske model jo ligesom lidt på vippen. Det er sådan på vippen. I sådan en situation. Ja. Nu skal, om lidt, så skal vi have, hvad det hedder, Jesper Bo-skifte kommer om et øjeblik her, også for lige at vinde. Og det er jo også lidt med den aktuelle situation med mangel på arbejdskraft, og hvad gør vi for at sikre den? Hvad er sådan dit right off the bat? Hvad er sådan dit vurdering af, hvor er vi lige nu? Skal vi være, altså, hvordan vurderer du det, situationen lige nu? Både strukturelt, men jo også aktuelt selvfølgelig, kan man sige, for dine medlemmer bare. Nej, men der er to sider af den sag. På den ene side kan vi jo glæde os helt enormt over, at vi klarer os godt i Danmark, også set i forhold til mange andre, at vi stadig har en coronasituation omkring os, men vi er kommet godt videre, at vi er et godt sted. Virksomhederne klarer sig godt. Der er stor efterspørgsel efter danske løsninger og produkter. Det kan vi jo glæde os helt kolossalt over, for det er det, der skaber den velstand, vi alle sammen skal bruge for at gøre alt det, vi i øvrigt gerne vil, omkring grøn omstilling og velfærd og hvad ved jeg, ikke også? Så det kan vi jo glæde os over. Men det vi så kan være alvorligt bekymret for, det er, at der simpelthen ikke er nok arbejdskraft. Altså, vi har ikke fundet modellerne i Danmark, som gør, at de danskere, som stadig ikke er en del af arbejdsmarkedet, bedre kan komme ud på arbejdsmarkedet. Og vi har heller ikke fundet tilstrækkeligt mange modeller for, hvordan vi kan tiltrække endnu flere udenlandske og internationale hænder og hoveder. Eller dem, vi talte om før. Eller dem, som vi talte om før. Ja. Fordi hvad end man måtte synes om det, så er det Danmarks velstand i dag langt hen ad vejen også står på. Det er, at vi har mange internationale, der kommer her til at arbejde. Enten som særlige talenter, eller som både talenter og god arbejdskraft. Og det skal vi også kunne i fremtiden, fordi ellers kan vi ikke udvikle vores samfund, som vi ønsker os. Har I en god dialog på den del med organisationerne på lønmodtagersiden der? Hvordan oplever du dialogen der mellem jer og dem i den her del af spektret, kan man sige, med at få folk ind udefra? Jeg spørger, fordi jeg har en dagsorden med det. Nå, men du skal da vide det. Altså, på lønmodtagersiden siger man jo lidt, du ved, det der med halvtidsjob eller job, der måske ikke er rigtige job, de er jo meget fleksible fra arbejdsgiverens side. Men før man ligesom får løst op for, at det bliver rigtige job, så er det svært at acceptere, at folk kommer ind udefra. Der er sådan nogle spøgelser, kan man sige. Hvor mange realiteter der er i, det er svært for mig at greje, må jeg tilstå, og det nu spørger jeg selvfølgelig dig. Men de spøgelser, er det noget, I mærker i den dialog, I har undervejs her, for at sikre den her dagsorden, kan man sige? Ja, altså, det der bliver svært, ikke også, det er jo, at når man blander integration af udlændinge i det hele taget, ind i hele den debat, integration, bliver blandet sammen med international arbejdskraftdebatten, så bliver sådan en underlig grød, ikke også, hvor det hele bliver blandet sammen i en stor pærevælling, ikke? Men altså, dem, der ved, hvordan det hænger sammen, det her, de ved jo både på arbejdstagerside og på arbejdsgiverside, ved jo godt, at vi overhovedet ikke kan klare uden international arbejdskraft. Og så bliver det sådan lidt populistiske udsagn med, at vi har bare endnu flere mennesker, 100.000 af mennesker fra Kina osv. Det er jo ikke det, der taler om. Det taler om, at vi skal have tiltrukket den rigtige type arbejdskraft i Danmark. Både i Danmark og udviklet den, uddannet den på en god og strukturelt sund måde, også fremadrettet, hvor vi får endnu mere brug for det, også i den grønne omstilling. Vi får brug for endnu mere arbejdskraft i Danmark. Vi klarer os ikke uden den udenlandske og den internationale arbejdskraft, og det skal vi have fundet smidige modeller for. Selvfølgelig på ordentlige, gode danske forhold, når de kommer hertil. Og så er der også andre dele af verden, som efterspørger arbejdskraft, også tæt på os i Europa, og derfor er den heller ikke lige så tilgængelig i Europa, som man går og tror. Og derfor skal vi også uden for Europa. Men det skal gøres på en god og fornuftig måde. Og der er nogle skismer, også i fagbevægelsen på det her, der bliver sådan lidt skræmmebilledeagtigt, og der er også behov for fra vores side, arbejdsgivers side, at finde nogle modeller, hvor man kan sikre, at det bliver på de helt rigtige ordnede forhold. Men det er en del af løsningen. Det er ikke den eneste løsning, men det er en helt afgørende del af løsningen. Ja. Jeg tror faktisk også, at vores analyser i Small Great Nation-regi her bakker jo 100% op om, at det er en god forretning for alle, hvis vi har mulighed for at få folk ind der, hvor efterspørgselen er. Det bør forhåbentlig være muligt at snakke om den del, men Lars, det overlader vi trygt til dig og trække den undervejs herfra. Sammen med andre selvfølgelig. Sammen med andre. Ja. Og det er diversitetsspørgsmålet selvfølgelig også en vigtig del af, hvor vi får... Præcis. Ikke? Men det er en helt anden diskussion. Og den kan vi ligesom tage her, fordi ved du hvad, Jesper Bo-skifte, vil du ikke komme ind her? Og velkommen også til dig, fordi du har tid og lyst og mulighed for at komme her til os. Altså jeg skal lige sige, du er jo, for dem der ikke lige ved, Lars er jo ligesom tegner ligesom en meget synlig organisation. Du er måske Copenhagen Concepts, men nogle af os har spist på MASH, og nogle af os har spist på andre af dine restauranter. Du er i den branche, der i hvert fald under coronaforløbet her har fået
nogle ordentlige missiler under vandlinjen, kan man sige, på linje med kulturområdet og hvad der er. Så det spændende ved dig her, indlysende i den her sammenhæng, er jo, efter corona på altså, kan du ikke starte med at sige, hvordan har I det derude? Altså bare lige nu på den her del. Bare så vi simpelthen lige får din hovedvurdering af, hvad er situationen lige nu i den del af vores verden, som du beskæftiger dig med? Jamen, jeg beskæftiger mig med en branche, som er blevet en stor spiller i dansk erhvervsliv og økonomi for den sags skyld. Og den har jo været eksplosiv i vækst over de seneste år, og lige nu har vi selvfølgelig været igennem en turbulent tid. Et øjebliksbillede i dag på branchen er jo, at vi er tilbage med fuld kraft. Der er smæk på i alle forretninger, både mine og alle mine kollegaer rundt omkring i landet. Og i øjeblikket er det lidt et spørgsmål om at prøve at hænge i og klare den efterspørgsel, der er. Og det er jo selvfølgelig det her med medarbejdere, manglen, der er det store issue og den store ting, der tales om i øjeblikket. Men der er momentum, og det er vi jo selvfølgelig rigtig, rigtig glade for, fordi der er jo også et stort sort hul, som rigtig mange skal have fyldt op og prøve at hente på den korte bane her, inden at der er en masse lån og alt muligt andet, der skal til at betales tilbage. Ja. Den type arbejdskraft, I efterspørger, det er ikke nødvendigvis IT-delen, som vi lige talte om før. Det er folk, der så at sige hjælper til i den daglige drift på restauranter og andre steder eksempelvis. Ja. Det er noget mere lavpraktisk. Altså, det er jo nu noget, vi desværre ikke har hørt så meget om manglen på faglærte, da der blev fremlagt rapport lidt tidligere her. Men det er jo i høj grad manglen på faglærte, der kommer til at præge vores branche de næste mange år. Men det er jo helt klart også et spørgsmål om at få... altså vi fylder jo i vores branche mange ind, som kan fylde i andre statistikker. Det er integration, det er unge mennesker, der måske kan være svære at få ud i arbejdsmarkedet på anden vis. Det være sig folk med indlæringsproblemer eller andre sociale problemer. Der er der en rigtig, rigtig god mulighed i vores branche for at få dem i gang og resocialiseret i samfundet og så videre. Ikke? Altså, vi har faktisk også en samfundsvigtig opgave der i min optik. Og det gør vi, og det kan vi gøre bedre, og det kan vi også bruge noget mere hjælp til. Men vi kommer ikke udenom, som Lars lige nævnte her, altså den udenlandske arbejdskraft er enormt vigtig i vores branche også. Det er vi simpelthen. Altså nu fik jeg jo en lille smule tæsk i Berlingske Tiden her for nogle dage siden, fordi jeg kom til at sige, at danskerne måske var blevet en lille smule dovne. Og det var selvfølgelig ikke ment i det store billede, som sådan, at vi som danskere er dovne, men vi er blevet et folkefærd, der ikke er vant til længere at give service, men vi er blevet rigtig gode til at modtage service. Og det er jo et holdningsskift. Når du har en ansat, der med etnisk dansk ansættelse, i forhold til en, der kommer udefra, og det kan jo være også inden for EU selvfølgelig, men nu siger jeg bare et eller andet Malmø, eller hvad det må være. Er der, altså kan du simpelthen sige, altså nu taler vi jo generelt her, og ikke... Der er meget generelt. Det er med på. Meget generelt. Men er der simpelthen en kryforskel, eller hvordan i tilgangen til det med service og at levere? Vi har jo masser af fantastisk dygtige danske medarbejdere, så det er jo slet ikke på den boldgade, men vi har jo også nogle opgaver i opvasken og med rengøring og alt muligt andet på hoteller og restauranter rundt omkring i det ganske land, som skal varetages. Og det er ofte ikke danskere, der varetager de opgaver. Og dem mangler vi rigtig, rigtig mange af. Hotellerne skriger på arbejdskraft i det ganske land, altså. Og dem kan de simpelthen ikke få ind. Men bare sådan noget som vores broderfolk, svenskerne, som vi har haft rigtig stor glæde af i mange år i vores branche, jamen der har vi også set en markant nedgang i forhold til, hvad vi har af tilgang til svensk arbejdskraft. Og det er helt ned på sådan nogle lavpraktiske opgaver, som at togforbindelsen for eksempel mellem København og Malmø ikke fungerer rigtigt i øjeblikket, og der er lavet om på den. Og det gør simpelthen, at pendlerne har fået det svært, og så får vi simpelthen ikke tiltrukket den arbejdskraft. Så der er vi helt nede på et meget lavpraktisk niveau, ikke? Også, som relativt nemt kunne løses. Det er jo der virkeligheden er. Altså, det er det, vi står i det daglige. Ja, det er det. Lars, når du hører det her, sådan, du har jo ligesom en løbende dialog med Christiansborg, og med det element, der kan gøre noget ved reglerne her i dit job selvfølgelig.
Altså, hvad oplever du kunne være muligheden for at gå ind og gribe om nogle af de her sådan også lavpraktiske ting? Fordi samfundet hænger jo ikke kun sammen ved hjælp af IT-folk eller superingeniører på Danfoss, eller hvad det må være. Det er jo et meget, meget stort, altså faktisk det største omfang, alt domineret af arbejdskraft, som der bliver peget på her. Hvad er din sådan tilgang til den del, når du skal ligesom drikke kaffe med dem, der bestemmer omkring de her ting her i alle afdelinger, om man vil? Jamen altså, for det første er det jo at komme med de konkrete eksempler, som du også gør her, ikke også? Altså, det er virkeligheden. Nu er det et rigtig godt eksempel her. Jeg mener, du bliver nødt til at lukke nogle af dine forretninger, nogle af dine restauranter, eller dele af restauranter, hvis du ikke kan få folk nok. Jamen altså, jeg har jo talt med virksomheder hver dag, der siger, prøv at vi bliver nødt til at lukke en del af vores produktion ned. Eller nu har vi sagt nej tak til 20% af vores kunder. Det skal vi ikke blive ved med, fordi så tager vores konkurrenterne kunderne fra os. Altså, det er meget sådan en konkret virkelighed, ikke også? At vi kan ikke udvikle os. Det gælder også den offentlige sektor. Altså, der er jo dele af ting, vi ikke kan gøre der, hvis det er, at man ikke kan få læger eller sygeplejersker eller whatever. Så det bliver så bare meget, meget virkeligt. Og derfor så bliver vi nødt til at tage den problemstilling ekstremt alvorligt. Og der er flere greb på det. En af grebene, det er jo at få flere unge mennesker ud på arbejdsmarkedet tidligere. Også dem, der sidder fast i nogle systemer, som du er god til at tage ind i, ikke? Som måske har haft en svær skolegang. Eller lige præcis. Der er alt for mange unge mennesker, der af den ene eller anden grund måske har haft ikke kommet ordentligt ud på arbejdsmarkedet, kunne få en inspiration til at tage sig en videregående uddannelse ved at hurtigere komme ud på arbejdsmarkedet og være en del af en virksomhed, en socialt miljø, udvikle sig der, og så få lyst til at blive, hvad ved jeg, overtjener hos dig, eller sommelier, eller hvad man kok, eller hvad man nu kan få lov til at uddanne sig til i dit system, og en stolthed omkring det. Så det er den ene. Det andet, det er jo, vi bliver jo flere og flere ældre, men heldigvis så bliver vi også sundere og sundere. Ikke? Så der er simpelthen flere og flere seniorer, som er virkelig skattede medarbejdere og kollegaer ude i virksomhederne, som jo skal incentiveres til dem, der kan og vil, at blive længere. På fleksible ordninger. Vi skal som arbejdsgiver finde fleksible ordninger på det, men vi skal også som samfund skabe nogle strukturer, hvor det faktisk godt kan betale sig at have lyst til at blive på en arbejdsplads. Og så måske arbejde i stedet for 5 dage om ugen, så arbejde 3 dage om ugen eller 4 dage om ugen. Og så det er jo nogle af de greb, vi skal tage, og der har vi bare fået indrettet os på en måde, både blandt de unge og blandt de ældre, hvor det engang er super uhensigtsmæssigt med alle de systemer, vi har sat op, så folk enten ikke bliver, eller ikke kommer ordentligt ind. Og det skal vi simpelthen have fikset. Det skal være mere fleksibelt. Ja, og så kan du sige, at den internationale arbejdskraft, på toppen af det, skal vi finde gode løsninger for, så vi ikke er så rædde for, hvad der faktisk er en helt afgørende medicin for vores samfund, også at have tilgang til udenlandske. Vi har jo erfaring med at bruge udenlandske i visse brancher. Altså, der er ikke ret mange grise, der er blevet passet af etniske danskere i årtier. Og det samme gælder gartnerier, trækker jo også meget på, altså er nærmest afhængige af. Så vi har jo en eller anden form for erfaring trods alt, der måske kan bidrage ind i noget af den diskussion, når det kommer stykket. Jo, men over 10% af vores arbejdsstyrke i dag er jo udenlandsk arbejdskraft. Ja, altså vi er jo så glade for vores danske jordbær herhjemme, men det er altså ikke danskere, der plukker dem. Altså, og vi er bare nødt til at se de realiteter i øjnene, og vi er nødt til at få løsnet op for, at tilgangen bliver nemmere og større. Bare lige 2 hurtige spørgsmål til sidst. Det ene er lønudviklingen. Hvordan I oplever den? Nu økonomer vil jo sige, at vi har ikke rigtig noget problem, fordi det løser sig med lønudviklingen, så bliver der ikke rigtig... Ja, vi mærker den, hvis vi skal snakke helt konkret, og som sagt nede i dagligdagen, så mærker vi det markant pt. Altså, det er stigende, og det er eksplosivt stigende. Og det er jo klart, vi er ude i et marked, hvor vi begynder snart at have nogle halvdesperate operatører rundt omkring, i hvert fald hvis vi snakker om mit erhverv. Og det er jo noget at gøre med det sorte hul, der skulle fyldes. Der er gang i kedlerne lige nu. Men hvis du er nødt til, som Lars lige beskrev, at lukke din forretning nogle dage om ugen, eller sige nej til ordre, jamen det er jo den toplinje, som du skal bruge til at tilbagebetale de lån med, der snart forfalder. Hvis du ikke kan det, fordi du mangler arbejdskraft, så bliver det en ond spiral, og vi når ikke i mål, og vi kommer til at se mange konkurser fremadrettet, ikke også? Så hvis ikke vi får løst de der ting sådan her og nu, så har vi et problem. Men det betyder så også, at der er nogen, der går ud og begynder at overbyde for at bare at tiltrække og stjæle de medarbejdere, der er på markedet. I København alene er antallet af kokke, der mangler i markedet, det er over 1200. Som det er i dag. Og det er ret mange restauranter, der er tomme for nogen i køkkenet, ikke også? Og det er jo klart, det gør, at de penge, der skulle tjenes nu for at betale for den store coronagæld og andet,
det når de simpelthen ikke at tjene hjem. Men der har finanssektoren jo så, og staten i virkeligheden også med moms og så videre, de har også en rolle her, når det kommer til stykket, når vi skal redde den af. Men Lars, du havde... Ja. Nej, men jeg kunne bare godt tænke mig at sige, når vi nu taler udenlandsk arbejdskraft, så er der er rigtig mange servicefunktioner, der håndteres der. Men vi skal ikke glemme den store del af den udenlandske arbejdskraft også. Det er, hvor verden faktisk godt kan lære Danmark noget en gang imellem, hvor vi faktisk også godt kan få talent ind fra udlandet, der med kloge hoveder og talenter, der faktisk kan en hel masse, som vi også er afhængige af i alle mulige dele af det danske samfund. At de talenter fra udlandet skal vi jo også kunne tiltrække til Danmark, så de har lyst til at hjælpe os med at udvikle vores samfund. Og så er det klart, at med hensyn til lønudviklingen, den skal vi være opmærksom på. Hvis Danmark kun var den eneste boble på jordkloden, så gjorde det jo ikke noget. Men når vi skal konkurrere og sammenligne os med andre, som vi er jo helt afhængige af, det er det, vi lever af, så er det nok en meget god idé, at vi beholder vores konkurrencekraft. Derfor skal vi passe på, at den ikke stikker af. Ja, det er fuldstændig. Det giver super mening. Vi kunne tage en time mere, og jeg ville godt have talt om kvinder. Vi har jo vores analyser her også, hvordan de falder af, så at sige, når de får børn af arbejdsmarkedet. Potentialet, så at sige, der er desværre ikke helt udnyttet, og så videre. Det tager vi en anden gang. Jeg vil bare sige, Lars Sandahl, i den her runde, tusind tak, fordi du havde lyst til at komme og stille op her i vores snak, og også til dig. Tusind tak, fordi at vi måtte høre om de restauranter og de udfordringer, der er i den branche, Jesper, i den her anledning. Tak skal I have begge to. Tak. Og Anders, du har jo en snak undervejs her også med Lars. Det glæder vi os til. Altså, nu springer vi lige over til diversitet og andet, så over to you, som de siger i Amerika. Tusind tak, Peter. Tak, fordi du ikke brugte en time mere. Men det er super relevant. Tak, Peter. Og velkommen til dig, Lars. Tak skal du have. Lars Rasmussen. Bestyrelsesformand i Coloplast, bestyrelsesformand i Lundbæk, har været i global virksomhed i mange år, så du er en global citizen, Lars. Du er også i bestyrelsen af Københavns Universitet, så du kender det også for den uddannelsessektorens baggrund. Ja. Du sidder og leder mangfoldighedsudvalget i Dansk Industri, så vi kommer også ind på diversitet. Det er godt. Og vi kunne helt sikkert bruge rigtig meget tid, Lars, men jeg starter lige med arbejdsmarkedet. Ja. Vi er gået fra en coronasituation til et meget, meget varmt arbejdsmarked, kan man sige, hvor der i den grad er mangel på kompetencer. Vi har lige hørt en række eksempler. Nina Smith kommer inden alt for længe, da regeringen har jo nedsat en kommission. Så der er mange temaer. Ja. Men med dit globale udsyn, hvis jeg nu bare starter med, hvordan ser du på arbejdsmarkedet i dag, og når du sammenligner Danmark sådan i en global kontekst? Hvis vi skulle starte op i den Hvis vi skal starte derop, så kan man sige, hvad for et arbejdsmarked er det, vi taler om? Ja. Fordi det er selvfølgelig forskelligt, men det der nok er kendetegnet næsten uanset, hvor man opererer henne, det er, at der er en større lyst til at eksperimentere med den måde, som man går på arbejde på. Altså hvis man kigger på det, der hedder personaleomsætning, altså du ved, hvor mange forlader virksomheden, enten fordi de bliver sagt op, eller fordi at de forlader egen kraft, så er der en større personaleomsætning i stort set alle virksomheder i dag, end der var før corona. Og det har noget at gøre med, at man som medarbejder, så har man fundet ud af, at man kan godt arbejde på en anden måde. Man har måske også fået nogle krav til, hvordan en arbejdsplads skal være skruet sammen, for at den lever op til den fleksibilitet, som man har oplevet, man måske godt kan få i sit arbejdsliv. Og det har ført til, at der bliver eksperimenteret mere. Der er også større efterspørgsel efter arbejdskraft, så man tør måske også eksperimentere mere, end man måske turde før. Så jeg tror, at alle virksomheder, de oplever, der er simpelthen større personaleomsætning. Der er mere kamp om talenterne i øjeblikket, end der nogensinde har været. Og det, som jeg tror, alle går rundt og spørger sig selv efter, det er det så sådan en boble? Sådan en form for, at vi har jo stadigvæk en pandemi, vi er stadigvæk ramt af corona, men er det noget, der ligesom fortærer sig efterfølgende, eller hvor ender det her henne? Men det er der, hvor vi er, og det kan man så også, man kan også godt mærke den begyndende inflation, så man ser også, at lønstigningerne nogle steder, de flytter sig mere, end de for eksempel gør i Danmark, hvor man har en lidt lavere inflation, end man måske har, hvis man kommer i andre lande. Så det er på mange måder et anderledes arbejdsmarked, og jeg vil faktisk også sige, altså hvis man nu tager ja-hatten på, det er også meget mere positivt, end det kunne have været, fordi man kunne måske også have forestillet sig et arbejdsmarked, som var gået i stå som følge af corona, eller som på en eller anden måde skulle have noget kunstigt åndedræt for at komme op. Det er jo ikke ligefrem tilfældet. Det er måske mere et spørgsmål om man skal gøre et eller andet for ligesom at få niveauet til at køre en lille smule af. Ikke? Ja.
Så man kan jo sige, det er mange ting, der sker på en gang, som du også er inde på, Lars. Det er lidt i opbrud. Ja, det er det. Vores flexicurity-model, som vi jo også har skrevet en del om, og som jo har bragt meget velstand til Danmark, meget mobilitet, meget dynamik. Supermobilitet. Vi har en beskæftigelsesgrad, som Hans Jørgen var inde på 78%. Ja. I forhold til, efter 3 måneder er du så genansat, når du har mistet dit job. Ja. Så et super velfungerende arbejdsmarked. Ja. Vi har nye platformsøkonomier, der kommer ind. Du ved selv for Coloplast og andre, at man kan arbejde på distancen. I har mange centre i udlandet, der også leverer. Ja. Så i det opbrud, sådan kulturelt, hvor godt er vi orkestreret til at kunne være agile i den omstilling, vi jo uden tvivl, som du også er inde på, vi skal til at kigge på, hvordan vi kommer igennem. Ja. Måske vi har ramt den første mur lige nu, tror jeg. Jeg tror, flexicurity-modellen, den som koncept begynder at se et behov for et serviceeftersyn. Fordi det er også den, der gør, at vi ligesom slår hegnspæle ned om Danmark og siger, at det skal være, altså det er svært at komme ind til Danmark. Ikke? Nu har de lige diskuteret det på det andet panel også. Men altså, når du har et land, der boomer, et arbejdsmarked, der boomer som det danske, og du så siger, okay, vi er godt nok medlem af EU, hvor der er flere 100 millioner mennesker, men dem du skal ansætte, dem skal du helst finde inden for den her lille ramme, som vi har i Danmark. Fordi ellers så kommer vores model under pres. Så får vi spændt ben for os selv. Og det er det, vi oplever lige nu. Det er simpelthen for svært at få altså den mobilitet ind i Danmark i hvert fald, den opleves som for vanskelig. Og som Mathias også var inde på tidligere, det narrativ, der er galt for Danmark i snart 20 år, om hvad vi vil og ikke vil med udlanding og udlænding, det tjener os ikke godt de her dage. Nej, det gør det jo så heller ikke. Altså, vi bliver måske set lidt som måske ikke særlig imødekommende. Altså, jeg ved ikke rigtig om, altså vi er helt derovre, hvor det er lidt småracistisk, men det er der jo nok nogen, der vil udlægge det som. Hyggefascisme kaldte han det. Ja, det synes jeg jo nok er, altså det lyder bare ikke særlig godt, men man kan sige, når man er i en situation, hvor man skal tiltrække udenlandsk arbejdskraft, så er det bare ikke gavnligt. Og vi har i den grad brug for de kompetencer. Ja, det har vi. Lars, vi skal også nå at diskutere diversitet, ligestilling, som du har kunne se i rapporten, som jo sådan set understreger det, vi ved for mange andre sammenhæng. Det er, at vi har mange udfordringer. Og kort fortalt, så var vi de første til eksempelvis på kønsdiversitet at give kvinder stemmeret, og nu er vi 100 år tilbage, plus. Vi var de første på en lang række områder. Ja. Det virker som om, de sidste 40 år, så har vi været i en form for en boble og en tornerosesøvn. og nu skal der ske noget. For det her, det handler jo om, at vi skal have alle med, og alle talenter, og vi har brug for den diversitet. Det gælder jo selvfølgelig både omkring kvinder, det gælder også en sensitivitet, som vi lige var inde på. Ja. Du sidder med mangfoldighed under Dansk Industri, I er kommet med nogle super gode anbefalinger. Når du så ser det, vi nu kommer med i rapporten, første barn, løngap, anden barn, det accelererer, og vi kan se på alle kurver, at når man stifter familie, så går det kraftigt nedad. Ja. Hvad tænker du, Lars, vi skal til at gøre, og når du kigger på de anbefalinger, du selv har været en del af? Der er måske ikke én silver bullet, men der er jo nogle vigtige løftestænger, vi bliver nødt til at bringe i spil. Ja, jamen altså, vi er jo ramt af blindhed, og det vi er ramt af, det er, at vi oplever os jo som ligestillet som samfund. Der er meget, meget høj beskæftigelsesgrad for både mænd og kvinder i det her land, en af de højeste i verden. Og derfor så oplever vi jo måske nok, at der er sådan en ret stor lighed. Men jeg tror, at det er ikke noget, jeg tror, det er faktisk noget, jeg ved. Jeg tror, mænd oplever, at der er større lighed, end kvinder oplever, at der er. Og jeg ved, at mandlige ledere mener langt hen ad vejen, at vi forfremmer kun baseret på kompetencer og baseret på resultater og baseret på, at folk kan ligesom, at du kan få følgeskab, ikke? Ja. Og det er ikke lige præcis den oplevelse, som kvinder har. Og derfor så er vi jo inde og tale om det der hedder bias. Altså at man skal ligesom, man kan jo ikke se sig selv, og det skal man ligesom lære at se sig selv i den her kontekst på en ny måde. Og det er der mange virksomheder, der begynder at interessere sig for. I samme øjeblik, man begynder at interessere sig for det, man begynder at træne og uddanne sin medarbejderstab i det, så sker der mange ting på det. Men altså,
man kan jo starte med, hvis man nu tager en super simpel model, man kan starte med at anerkende, vi har ikke lige så mange kvindelige ledere som mandlige ledere, når vi kommer op i ranks i virksomhederne. Så det bliver det ligger faktisk globalt nummer 102 på listen, når det kommer til det her. Ja, en køn blanding af afrikanske 102, lande. Ja. Så det kan man starte med at erkende, og så kan man sætte mål. Du ved, sådan fungerer det jo i alle virksomheder. Du sætter et mål for, hvad du gerne vil, og så skal du allokere nogle ressourcer til det, og så gør man noget ved det, og så så sker der noget, ikke? Du får, hvad du måler. Og derfor så starter det med, at det kommer på agendaen. Og det er i og for sig det, vi opfordrer til fra Dansk Industri. Men det behøver man heller ikke være medlem af Dansk Industri for at gøre. Det er jo egentlig bare et spørgsmål om at sige, om 5 år i min virksomhed, hvad kunne jeg godt tænke mig, hvordan skal ledelsen være sammensat, for at jeg får en større grad af diversitet, for at jeg ligesom sikrer, at jeg er med til at give de mennesker, der er i det her samfund, mulighed for at udtrykke deres talent og for at komme i betragtning hos mig. Ikke? Hvis du sætter et mål for det, og så er der ret mange ting, der begynder at følge efter. Ja. Men hvis ikke du sætter et mål for det, så kommer det aldrig op på agendaen, og så vil du have det samme om 5 år, som du har i dag. Og det er egentlig der, det starter. Det er meget, meget enkelt, men det er ret virkningsfuldt at sætte mål. Og i den forbindelse øremærket barsel, som nu er vedtaget, ja. Hvad tænker du om det? Jamen, det er jo det eneste, som en løftestang? Det er jo det eneste, det er faktisk det eneste initiativ, jeg har set, hvor der er dokumentation for, at det faktisk fremmer lighed. Så det kan jo umuligt være imod. Du så, hvordan debatten var, da det EU, altså faktisk direktiv, der ligger nu, hvor man skal implementere det, det er jo sådan set en minimumsimplementering, Danmark laver. Og det blev taget politisk, og det blev brugt, og det blev især brugt af Blå Blok til at skælde ud og harcelere og gøre ved. Ikke? Jeg er også et liberalt menneske, og jeg synes i og for sig, at det rigtige er, at man hjemme i familierne skal finde ud af, hvordan det her skal gøres. Men vi er nummer 102, som du siger. Vi ligger et sted, hvor vi ikke ønsker at ligge som samfund, og det er man nødt til at adressere. Så når der endelig er et initiativ, altså bare én ting, hvor der er dokumentation for, at det virker, så lad os da for guds skyld gøre noget ved det. Ja. Og det, du kan sige, det gjorde vi så ikke, det gjorde EU så for os. Men sådan fra politisk hold at stille sig op og skælde ud over det. Ja, jeg er jo med på, at familien selv skal bestemme det synes jeg også, men altså, man er også nødt til at gøre noget ved det, fordi vi ligger simpelthen dårligt. Og det siger måske noget om, hvor nedgroet de biases er. Ja, der er virkelig præcis. Noget, der skal arbejdes med. Ja. Og jeg synes jo, Lars, som Esther, CEO'en for Novozymes, sagde, efter hun har været i landet et stykke tid, hvis I ikke tager jer sammen, så mister I license to operate som et land. I mister simpelthen konkurrencedygtighed. Ja. Så vi bliver nødt til at gøre noget. Og det her er et skridt, og der er mange andre løftestænger. Ja. Men Lars, nu skal vi lige have nogle yngre mennesker end os med ind på scenen. Varmt velkommen, Christine og Mie. Christine og Mie, I har jo været med til at lave Ungepanelets rapport, som vi jo satte gang i under Small Great Nation. En ambition for landet, som jeg bare vil sige, I har gjort fremragende. Den kom jo så midt under corona, og det er der, hvor I både skulle have været på Roskilde og Folkemødet og alt muligt andet at lancere den. Det måtte vi så gøre mere virtuelt og digitalt, men den er langtidsholdbar. Men bare lige for dem, der måske ikke har fået læst, og jeg kan varmt anbefale at læse ambitionen. Måske bare lige for at bringe folk med her, Christine, hvis du starter. Ja. Hvad handler kort fortalt ambitionen om? Jamen altså, man kan sige helt overordnet set, så har vi haft fokus på sådan 3 emner, både det sociale, det økonomiske og selvfølgelig rigtig meget klima. Og det kan jo helt i tråd også med verdensmålene, kan man sige, så det har vi selvfølgelig lagt os lidt op efter. Men ellers så kommer vi meget ind på uddannelse, arbejdsmarkedet, infrastruktur, vi kommer faktisk også ind på vores skattesystem, også ligestilling, diversitet, og sundhedssektoren fyldte også rigtig meget for os. Og børn og unge. Ja. Det hele. Vi interesserer for det hele, og det udspringer af verdensmålene. Og vi har mange ambitioner. Men I har mange ambitioner, men der er jo også mange konkrete anbefalinger. Og nærmest mange kopier, I har sat op for, hvordan man også kunne måle. Tilbage til, som Lars også var inde på, man plejer, når man måler noget, så plejer man at få noget ud af det. Ikke? Man får, hvad man måler. I forhold til arbejdsmarkedet, som vi nu har talt om i dag, for det er I jo også inde på,
arbejdsmarkedet. Og det her med fleksibiliteten i forhold til den enkelte, og her de unge, og samspillet mellem uddannelsesinstitutioner og arbejdsmarkedet. Kunne du måske bare lige sige lidt om de her tanker, I gør der? Ja, det er rigtig fedt at høre. Det er noget, der allerede bliver nævnt rigtig meget i forhold til diversitet, fordi det er et stort fokus for vores vision. Det er også at udrydde ulighed, så vi kan så vi tilgodeser sådan den enkelte, og det bliver mere fleksibelt, som der også er blevet nævnt rigtig meget i dag. Så man tilpasser arbejdsmarkedet, ligesom at folk skal tilpasse sig arbejdsmarkedet og uddannelser og så videre, så skal arbejdsmarkedet også tilpasse sig tilbage til den enkelte. Så det handler både om, at sådan ansættelsesvilkår bliver mere fleksible, men også at man, ligesom Lars kom ind på, at man har fokus på diversitet, så vi kan komme af med alt, hvad der hedder ulighed inden for køn, etnicitet, seksualitet, religion. Og hvis jeg lige tager den med broen fra uddannelsessystemet og over til arbejdsmarkedet. Nu sidder Lars her jo også og sidder i Københavns Universitet. Men Christine, der er jo ret konkrete på, at man godt kunne integrere mere allerede nede fra folkeskolen over mod de videregående uddannelser til arbejdsmarkedet. Ja, helt sikkert. Jamen, altså, vi snakker om livslang læring. Vi har en ambition om, at man kan sige, nu snakker vi også om, at vi bliver ældre og ældre. Så hele ideen om, at vi også stopper med at uddanne os, når vi er 20, 25, et eller andet 30, og vi, måske vores børn eller sådan noget, de sagt, de bliver 100 år. Altså, det er jo lidt absurd, kan man sige, at man så skal stoppe med at uddanne sig så tidligt, ikke? Ja. Og der er jo også, lige nu snakker vi om, jamen, der er mangel på arbejdskraft. Vi er nødt til at opgradere os inden for emner, altså digitalisering og sådan nogle ting. Hvorfor kan man ikke gøre det som 40-året? Altså, så vi er meget igen lidt tilbage til den her mere tilpasning af arbejdsmarkedet, også til den enkelte og den enkeltes udfoldelsesmuligheder. Altså også, jamen, hvorfor kan man ikke også uddanne sig gennem hele livet, og hvorfor kan man ikke også få de kompetencer, som der kan være brug for? Vi udvikler os som mennesker, vi går igennem forskellige livsfaser, og jeg tænker da også, altså fra et rent økonomisk perspektiv, at hvis vi kan hele tiden optimere den enkeltes udfoldelsesmuligheder, så får vi meget gladere mennesker, og vi får også mere effektivitet og produktivitet et eller andet sted. Ja. Så igen mere fleksibilitet og syn på den enkelte. Ja. Jeg har også en pointe i forhold til det. Det er, nu nævnte Peter også før, at man altid kommer tilbage til folkeskolen, og erhvervslivet vil også gerne sætte pres deres agendaer ned i folkeskolen, og vi skal have mere altså børn skal lære om, hvordan man gebærder sig digitalt, og noget med stemfag og sådan noget, men jeg synes, det er en rigtig god pointe, at arbejdsmarkedet, det ændrer sig også hele tiden, og de behov, der er der, ændrer sig også hele tiden, og det kan være rigtig svært at forudse, så også for, at man ikke får en folkeskole, der skal ændres hele tiden og reformeres hele tiden, så er det måske også en god idé at bringe den fleksibilitet og uddannelse ud på arbejdsmarkedet, så arbejdsmarkedet også tager ansvar for det, de gerne vil have, og måske selv kan uddanne folk. Men omvendt har vi også meget fokus på kernefagligheden. Altså, det er jo enormt vigtigt, og det viser adskillige af Small Great Nation-rapporter jo også, at altså, det her med at få kernefaglighederne på plads, helt forbundet af, altså man kan lære, man kan skrive, og man kan regne, og måske også noget informatik, altså at det bliver en kernefaglighed. Altså, ligesom. Så det er i hvert fald vigtigt, og så er der måske andre ting hen ad vejen. Så Lars, både med en kasket fra Københavns Universitet og en kasket fra erhvervslivet, hvad tænker du om de tanker, der ligger i? Vi er helt, jeg synes, vi er helt på linje. Jeg kom til at tænke på, da I sad og talte, at da jeg begyndte på universitetet i sin tid, der holdt rektor sådan en velkomsttale, og så sagde han, altså alt det, I kommer til at lære nu, det er sikkert forældet om 10 år. Så det eneste, vi i virkeligheden gerne vil opnå, det er, at vi har lært jer at lære. Ja, og det er tilbage til det faglige fundament, som du siger, ikke også? Og derfor så skal man jo sørge for at lede efter job i virksomheder, som er under forandring. Fordi det er jo måden, man kommer til at sidde i, altså til at lære noget selv, og man kommer til at udvikle sig som menneske. Der er også for os arbejdsgivere, tror jeg, en opgave i at få fortalt, at ligesom få lavet om på den her fortælling, som er, at nu bliver tingene lavet om, og så bliver det nok til det værre. Altså det er jo så om al forandring
al forandring på en eller anden måde indebærer, at nu bliver det dårligere. Ja. Men i virkeligheden, så er det jo næsten altid det omvendte. Og fordi i hvert fald det oplever man jo som arbejdsgiver, men man oplever jo, at det har skiftet fra, at det måske var købersmarkedet, hvis man kan sige det på den måde, at der var en masse jobs i virksomhederne, men der var ikke så mange, altså der var endnu flere ledige, og derfor så kunne man ligesom vælge at vrage. Ikke? Så oplever man jo som arbejdsgiver i dag, at det er sælgersmarked, så man skal sørge for at være attraktiv. Og når det så er sagt, så er fleksibilitet jo på en eller anden måde nok også noget, som man kommer til at tjene op. Altså, jo dygtigere du er, jo mere du har at byde på, desto større fleksibilitet kan du få, fordi du kan sætte nogle andre krav til den, hvad skal man sige, de funktionsbetingelser, du kan få i et job. Ikke? Og så kan man sige, hvis du er ekspedient i en tøjbutik, eller du er på en produktionslinje, så er der sgu ikke meget fleksibilitet. Du skal være der, ikke også? Men de jobs, vi taler om her, det er jo ligesom den der type jobs, hvor altså, du godt kan diskutere, kan vi tage det her med per telefon, eller per online, eller du ved, eller skal vi mødes fysisk? Og der bliver der nogle andre valgmuligheder. Det giver noget mere fleksibilitet. Men det bliver den balance, fordi det er jo en helt anden balance i dag. Det er jo en anden dynamik, end det vi har haft tidligere, fordi der er meget mere ligevægt mellem udbud og efterspørgsel, når der kommer til gode virksomheder og dygtige medarbejdere. Og det er super sundt, fordi begge sider skal faktisk stramme sig an for at være med, ikke? Der var en virksomhed, der forleden dag til din pointe om, at udbud og efterspørgselssituationen har ændret sig. Hun sagde, jeg føler, at det er mig, der bliver interviewet, og tidligere var det mig, der interviewede, om de havde lyst til at komme til vores virksomhed. Nu bliver jeg interviewet, nu er det mig, der skal sælge mig. Det er da fantastisk. Ikke? Du bliver nødt til at have den value proposition i orden. Lige omkring du var inde på det med diversitet, ulighed, I er meget konkrete på jeres ønsker til at skabe equal playing ground, og den diversitet, der er så vigtig for vores land. Kunne du ikke prøve ligesom at folde nogle af eksemplerne ud, I giver på, hvad I helt konkret, for I er jo helt nede og kigge på ansættelsesprocesser. Ja, det var også det første, jeg kom til at tænke på. Ansættelsesprocessen, at man, igen, man må tage, hvad der er af forslag. Et er, som hedder blinding, at man sådan ikke kigger på navne og hvordan folk ser ud længere, men man kun ansætter ud fra meritter. Jeg er lidt i tvivl om, hvordan det skal foregå til sådan selve ansættelsessamtalen, men det er i hvert fald et sted at starte, at man ændrer jobopslagstyperne. Hvad er det, der står? Fordi det er jo tit bare, at folk sætter de standardiserede opslag ud, fordi det er ikke noget, man gider at bruge tid på, men hvis man nu faktisk satte sig ned og brugt lidt tid på og Sprogbrugen gør sig gøre sig umage med at skrive et bedre jobopslag, som går ud til flere mennesker. Så kan det også være, at man får en større gruppe og mere divers gruppe af ansøgere, og så derfra også på en eller anden måde skærme for ens egne blinde vinkler, hvis det er i forhold til, om man har en tendens til at ansætte flere mænd, eller flere etniske danskere, eller lignende. Så gør det så objektivt som muligt at hive biases ud i virkeligheden. Lars, du havde en kommentar? Men det... Jeg er helt med på, hvor du kommer fra. Når du siger det, jeg har også godt set de der undersøgelser, hvor man tager præcis den samme ansøgning, og så hæfter man et forskelligt navn på, eller et forskelligt billede på, og så ser man så, når man hvis det er så det er en hvid person, jamen så er der mange, så vil vi gerne se ham, ikke? Hvis det så er en farveperson måske, eller en muslim, eller hvad det nu kan være, så kommer der ikke nær så mange over, selv det er præcis den samme ansøgning, ikke også? Så den her godt med på. Der er alligevel lige når man kommer ned i det praktiske, så er der alligevel nogle ting. Fordi hvis jeg nu tænker over alle de der medarbejderstilfredshedsmålinger, som jeg har været vidne til, og ledelseskvalitetsmålinger, som jeg har været vidne til gennem årene, så er der mange ledere, eller du kan også godt tage medarbejdere, som ligesom bliver vurderet, og fundet for lette på performance, hvis man nu kan sige det på den måde. Ikke? Og det får de at vide, og det gør de bare noget ved. De vidste bare ikke, at de havde dårlig performance. Og man kan sagtens få ting til at spille godt, hvis bare man ved, hvad man skal. Og så er det er alle de spørgsmål, der går på performance, så er de spørgsmål, der går på værdier. Hvem er du inde i, og hvordan passer du med vores virksomhed, ikke? Eller den virksomhed, som du kommer ind i. Og hvis det er sådan, så er der et mismatch. Så kan du bruge alle de kræfter, der findes i hele verden. Du kan aldrig få det til at blive godt. Og det, som man jo typisk leder efter, når det er, at man har samtalen, det er faktisk... Jeg har set din karakter, jeg forstår godt, der er omløb i hovedet, ikke også? Den er nok 60-cifret, ikke? Men passer vi sammen? Ja. Og
Og det kan man sgu ikke lave unbiased, og det er jo det, der er så fantastisk ved at være menneske. Det er, at alle de der biases, det er jo det, der er hele charmen i det. Men vi skal lære at forstå, i hvert fald som dem, der ansætter som arbejdsgiver, der skal man lære at forstå sin egen biases, sådan så man i hvert fald forstår, hvad det er, der er på spil, når der er et eller andet, som ikke rigtig klikker. Det synes jeg også er en enormt vigtig pointe. Det nævnte også før i forhold til erkendelse, sådan erkende sine egne biases, sådan, fordi jeg har talt med veninder om, sådan, kan det virkelig være rigtigt, at vi skal sådan blinde, at man ikke må sådan se ud på en bestemt måde, eller hedde noget bestemt, fordi der er nogen, der har en tendens til at tænke dårligere om nogen end nogle andre. Skal vi så ikke starte med dem, som har de her sådan, tanker, eller uddanne dem på en eller anden måde, sådan, så man bliver opmærksom, og man netop kan erkende, at man har det, så man kan gøre noget ved det. Det skal jo vildt erkende det. Jeg kan så fortælle, at jeg har gennemgået bias training i big time. Jeg må faktisk sige, at jeg var rigtig nervøs for det, da jeg gik ind til det. Fordi jeg tænkte, jeg har da ikke nogen biases. Nej. Veluddannet menneske. Måske ham eller hende har, ikke også, men det har jeg jo ikke. Og tænk så, hvis det var sådan, så bliver afsløret, at I har biases. Ja. Og så gik det op for mig, at okay, jamen, i bedste fald, så har en computer ingen biases. Men det er jo det, der gør dig menneskelig. Der er du biases. Det eneste, du bare skal være klar over, når du så har en ledelsesfunktion over for andre mennesker, det er, du skal lige vide, hvor de der biases de er. Yes. Så det er en rigtig fin ting. Så jeg er jo blevet meget, meget glad for min bias. Men det er jo det, der afholder os for at lave, tage det skridt. Det er jo faktisk, man ser det jo som, det lyder jo dårligt. On that note, for vi kunne tale langt om det her, og så skal vi bare huske, at algoritmer har også biases. Okay. Præcis. Det er lige præcis det, og det er mange mænd. Men det er en længere diskussion, og som Peter sagde før, han kunne have brugt en time mere. Det kunne vi i den grad også. Men jeg har lige sporten kort til hver af jer, så bare et hurtigt svar. Ja. Lige om lidt kommer Nina, lige om lidt, vi ved ikke, hvor lang tid der går, men hun kommer med nogle anbefalinger. Det gør hun. Hvis I nu skulle give et ønske, hvad den største anbefaling skulle være, I håber, der kommer i det udspil til regeringen. Mi, nu starter med dig. Hvad vil du håbe? Jeg er mest på idéplan, men det er et humant arbejdsmarked, og det er også, at man kigger på sådan mental sundhed rigtig meget. Altså, vi har en stressepidemi, og det synes jeg, man skal tage virkelig alvorligt. Så det er, at man har et arbejdsmarked, hvor at man behandler mennesker som mennesker, og det er på tværs af psykisk sygdom, men også igen køn, etnicitet, religion, seksualitet. Så mennesker bliver behandlet som mennesker. Super cool. Ja. Jeg har sådan, hvis vi snakker arbejdsmarkedet, så 2 ting, sådan lidt, jeg synes, fleksibiliteten, altså mere fleksibilitet for den der 8-4 slået ihjel i de erhverv, hvor man kan, selvfølgelig med det forbehold, og give den enkelte mulighed for arbejde, hvad der passer bedst. Og tilbage til det, jeg snakkede om før med livslang læring. Altså, jeg synes, det kunne være fantastisk, hvis vi kunne få et meget mere modulært og fleksibelt uddannelses- og arbejdsliv. Tak. Og Lars? Ja, det er, nu kravler vi sådan højt op på ønskelisten her. Ikke? Ja, men det må du gerne. Men det, at du har vi snakker arbejdsmarked, et arbejdsmarked, som i virkeligheden er kompetenceorienteret, og orienteret, hvad kan du, og hvad har du bydet ind med, hvordan er du som menneske. Ikke et spørgsmål om, hvor gammel du er. Noget af det, som jeg synes, der faktisk er virkelig underligt i Danmark, det er, der er masser af mennesker på 60 og 70 og ældre, som kan en hel masse. Men det kan jo fandme ikke betale sig for dem at lave noget, og så kan man så sige, det kan så også være lidt lige meget, men det, at du har en offentlig pensionsalder, gør, at der er også en dag, hvor du bliver gammel. Livslang læring er livslang læring. Du er velkommen til at deltage, så lang tid du har noget at byde ind med, og hvis man kunne få det på en eller anden måde til at være, at du bliver set som menneske, og ikke som en alder, eller på den måde, det synes jeg ville være helt fantastisk. Tusind tak, Lars, Kirstine og Mi. Det var en fornøjelse at have. Vi kunne have brugt meget mere tid på det her emne. Og så må vi jo se, hvad Nina Schmidt og kommissionen kommer frem til. Det er spændende. Tusind tak. Tak for det. Tak. Jamen Peter, vi kunne altså også have brugt meget mere tid, men tiden er ved at være gået. Ja, jeg er bange for det, men den er jo gået godt, synes jeg. Det er gået super godt. Ja. Meget, meget spændende. Ja, det er jeg enig i, og nu gælder det jo om at sige farvel på en god måde, men I må ikke gå endnu, fordi vi har lige en overraskelse til sidst. Ja. Men Anders, det ene er, nu har vi skudt arbejdsmarkedsdiskussionen i gang. Vi venter på Nina Schmidt. Det vil vi deltage i herfra voldsomt, set med vores øjne.
Vi er i gang med at planlægge den næste rapport. Den handler om klima 2. Og det kommer vi tilbage med en gang i foråret. Så prøver vi at sparke det i gang. Klimaproblemet er nok ikke helt løst i foråret. Så det er vel egentlig ikke så ringe endda, når vi kigger frem. Og det er jo den 10. rapport. Det er så den 10. Og derfor tænker vi, at der skal være en greatest hits for alle de anbefalinger, der har været af alle rapporterne. De er langtidsholdbare. Yes. Som det kommer vi også til at samle op på. Og et roadshow. Vi tager rundt i landet igen. Det er rigtigt. Dem, der kan huske det gjorde vi jo i 17-18, og prøvede at finde ud af, hvilke ingredienser skal der være i en by, for at den kan blive en succes økonomisk og på alle måder vækst. Det var en god idé, hvis der var en uddannelsesinstitution, og der var et erhvervsliv, der havde lyst til at være med på den, og en driftig borgmester. Alt det kommer vi tilbage til. Vi kommer til at starte i Odense i maj, og så rejser vi videre til Esbjerg og kommer til en lang række byer. Det glæder vi os super meget til. Helt vildt. Vi har lige lidt housekeeping inden overraskelsen, og det er bare alle jer, der er tilmeldt. I får et link ud, så rapporten, der nu er offentliggjort, den 9. rapport om arbejdsmarkedet, den får I lige ind i postkassen, og vi sender ikke sms'er, vi bruger mail. Og desuden så sgnation.dk, der ligger det hele jo. Det skal vi huske at sige, så glemmer vi nogle gange. Og vi skal huske at sige det rigtigt. sgnation.dk. Ja. Og så har vi overraskelsen. Jamen, overraskelsen er jo vores podcast. Ja. Nu har vi jo lavet 30 podcast, og de er også langtidsholdbare. Vi har talt med rigtig, rigtig mange fra Danmark og fra udlandet om uddannelse, om ambitionen for erhvervslivet, om eliteuniversiteter, om sundhedssektoren. Forskere til Jim Snabe, og hvad har vi? Altså, alle. Det hele. Ja. Prøv at gå ind og se det, man bliver... Nu kommer der en lille reklame for det. Man bliver klogere af det, det vil jeg våge påstå. Ja. Og så kommer jeg ligesom med det ord, der starter det, og det er se med.